Okay. Velkommen til til det her Køn Musikarrangement, som er vores Køn Musik nummer 6, som handler om kønnede normer i musikundervisningen. Og jeg vil først lige starte med at introducere, hvad hele det her arrangement egentlig sådan er sammensat af at gå ud på. Jeg kan lige starte med at sige, at jeg hedder Annelise Wittek, og jeg kommer fra hovedsageligt i den her forstand fra en forening, der hedder Foreningen Musikbevægelsen af 2019, som navnet lidt tyder, en forening, der blev stiftet i 2019, og som er en forening for kvinder og transpersoner, ikke binære, med virke i musikbranchen. Og det, vi laver, det er ligesom at fremme, hvad kan man sige, et feministisk formål i musikbranchen på forskellige områder. Og så derfor så har vi fået vi har taget initiativ til at lave de her køn musikarrangementer, hvor vi gerne vil debattere nogle forskellige emner. Og så har vi været så heldige, eller vi har søgt om nogle penge hos Koda, som vi har fået et legat, der vi faktisk lige fået et til, så vi kan blive ved med at holde de arrangementer, så vi kan blive ved med at holde debatter. Og så har vi RMC, Rytmisk Musikkonservatoriet, også rakt ud til os faktisk, omkring at afholde nogle af de her køn musikarrangementer her. Og det her vi er på RMC, Rytmisk Musikkonservatorium, og her ved siden af mig, der sidder Katrine Vallevik, som er musikantropolog og PhD, og vi får en lidt grundigere introduktion af dig, og Agnete Serup, som kommer fra Jazz Danmark, og et initiativ, der hedder Jazz Camp for Piger, sidder også her i panelet, som vi også får en introduktion fra lige om lidt. Og jeg kan også lige introducere mig selv. Jeg hedder, som nævnt, Annelise, og jeg er bestyrelsesmedlem i Foreningen Musikbevægelsen. Jeg arbejder også som musikunderviser på en rytmiske højskole, og jeg har også været med til at stifte Beats by Girls. Og så vil jeg faktisk også lige nævne et par andre navne. Der er også Ulla Pihl, som også er her i dag, som har været med til at organisere de her arrangementer, køn musik, der vi lavet sammen, og sammen med Jan Strikker, som også er her. Tak for det, og tak for samarbejdet. Så vil jeg også bare lige sige, at det her oplæg, for dem, der kigger på kamera, de ved det nok allerede, men det bliver jo livestreamet, så man kan se med på YouTube, hvis man ikke har mulighed for at være her fysisk. Og så bliver lyden også optaget, og så udgiver vi det som en podcast, en podcast, der hedder Uhørte Frekvenser, som er Foreningen Musikbevægelsens podcast og Beats by Girls' podcast, som er en podcast, der dykker ned i forskellige emner, der handler om ligestilling, repræsentation i musik. Yes. Så har vi fået alt formalia forklaret og på plads. Og så kan vi jo passende gå i gang med at præsentere det her tema, som vi i dag skal snakke om, som er kønnede normer i musikundervisningen. Og inden at I får lov til at præsentere jer selv, så vil jeg bare lige sådan uddybe det her emne en lille smule ved at præsentere nogle tal. Tænker jeg er den bedste måde, at vi lidt kan anskue det her på. Så jeg læser lige nogle tal op fra Danmarks Statistik, som viser, at der er nogle stærke normer for, hvilket køn i alderen 0-24 år, der vælger at spille på bestemte instrumenter. Og der er fordeling for eksempel, at på elgitar, der er det 1.120 drenge og 244 piger. Der er en stor forskel. På elbas er det 876 drenge og 311 piger. Og på slagtøj og trommer så er det 3.951 drenge og mod 829 piger. På sang derimod, har vi altså 678 drenge og 3.198 piger. Og på klaver, der er der også lidt flere piger end drenge. Der er 4.513 drenge og 8.864 piger. Så det er jo egentlig bare sådan nogle lidt grove tal for at sige sådan, ja, der er nogle normer for, hvilke køn, der vælger at spille på bestemte instrumenter. Og vi i musikbevægelsen, da vi tog fat i det her emne sammen med Rytmisk Musikkonservatorium, så snakker vi også om det ud fra en oplevelse, vi alle sammen er lidt fælles omkring, at vi ser i musikbranchen, at mænd dominerer nogle områder af musikbranchen, og kvinder dominerer nogle få, og kønsminoriteter måske endnu færre. Så det er det, vi gerne vil snakke om nu.
Og den måde, vi gerne vil snakke om det på, vi har prøvet at strukturere debatten en lille smule i dag, det er, at vi gerne vil snakke først og fremmest om nogle kønsstereotyper i musik. Snakke lidt om, hvad det kan være for nogen, og hvordan de kan påvirke, og hvordan vi kan ændre dem. Så vil vi gerne snakke om undervisningsmetoder og inklusion. Så vil vi gerne snakke om repræsentation og rollemodeller. Og så vil vi gerne også snakke om PR og markedsføring og kommunikation til unge omkring musik og muligheder. Yes. Så synes jeg, vi skal få præsenteret jer to. Og egentlig vil jeg lige starte med at sige, at vi skulle faktisk have været fire heroppe i dag. Der er også en, der hedder Cecilie Kramer, som har stået på eventet, som er fra et initiativ, der hedder Poppilot, og fra Rosa. Hun kom hele vejen fra Aarhus, men hun har to børn med corona, så hun var tvunget til at blive hjemme desværre. Det havde også været dejligt, hvis hun var her. Men vi er heldigvis stadig et stærkt panel. Så skal vi ikke starte med dig, Katrine? Vil du lidt fortælle om, hvem du er, hvad du kommer med, også i forhold til den her debat? Ja. Ja, det vil jeg gerne. Hej, jeg hedder Katrine Valdevik, og jeg kommer fra, lige nu er jeg ansat i et børnekulturhus på Amager, som har en lille kulturskole. Men for 2 år siden, der afsluttede jeg en PhD, som handlede om musikplanlægning på P3, hvor jeg fulgte redaktionen omkring P3's playliste i et sådan antropologisk lys, og fulgte nogle henholdsvis kvindelige og mandlige værtstalenter, og jeg fulgte selvfølgelig musikchefen, eller ikke selvfølgelig, men musikchefen, og nogle af de redaktionelle positioner, der er omkring den her liste. Og det er nok med den erfaring, jeg kommer med i dag mest af alt, så er jeg medlem af en bestyrelse for det, der hedder Foreningen Kvinder i Musik, som er en forening, der har eksisteret siden 1980, og vi er relativt nye, der er lige sådan helt nyt bestyrelsesskifte, men den har historisk set siden 1980 dokumenteret kvindelige kunstners virke i Danmark, og primært dansk kompositionsmusik. Det er så det, vi er ved at ændre lidt profil med os, og vi har lige fået en del penge til at fortsætte den dokumentation, så vi nu kan lave video. Man kan søge om at få videodokumenteret sine værker som kvindelige komponister og kunstnere. Nå, det vil jeg bare lige give lige lidt reklame for, fordi det er jo ret fedt. Og så fra april næste år, der sidder jeg i et forskningsprojekt, som hedder Gendering Music Matter. Og der er langt om længe kommet penge til noget forskning på det her område, og det har der bare aldrig været før, vi har søgt før, men der er ligesom momentum nu, og nu er der faktisk kommet 3 millioner ind til en, der hedder Christine Rings her, som er ansat på Københavns Universitet, og så skal jeg være med der i 2 år som postdoc. Så det kan vi også se frem til. Men altså, mit blik er sådan sociologisk, antropologisk på, hvad er det for nogle mekanismer, der ligger bag ved de her skæve tal. Så det håber jeg, vi kan få en rigtig sjov snak om. Det tror jeg, vi kan. Tak. Velkommen. Og dig, Agnete. Ja, hej. Jeg hedder Agnete Serup og kommer fra Jazz Danmark, som er en af de 4 genreorganisationer, vi har i Danmark. Og den er jo så for jazz, som I kan høre på navnet. Jeg er her, fordi jeg er projektleder for Jazz Camp for Piger, blandt andet, og nogle af vores andre initiativer. Jazz Danmark arbejder for at udbrede kendskabet til dansk jazz i Danmark og i udlandet, og vi laver en masse pilotprojekter inden for genren, hvor vi undersøger forskellige måder, både at få jazzen ud af landet og beholde jazzen blomstrende inde i landet. Og herunder har vi også diversitet og mangfoldighed som et af vores strategiske indsatsområder. Og der er Jazz Camp for Piger, som vi også skal snakke om i dag, blandt andet et af dem. Vi har også et andet projekt, der hedder Impro for Asylbørn, som jeg har været med til at lave sammen med Mia Milovic og Oliver Laumann, som er et EU-støttet projekt, som er improvisationsundervisning i asylcentre i hele Danmark, hvor vi prøver at udvikle nogle nye læringsmetoder, som kan bruges af børn med forskellige sproglige baggrund, og som vi så også kan udbrede til resten af Europa, er ideen via sådan en online læringsplatform, som børnene så også selv kan tilgå og selv spille sammen uden en voksen.
Det er et af de initiativer. Så arbejder vi også med inklusion og diversitet på virkelig mange andre områder i Jazz Danmark. Blandt andet gennem det, der hedder Kunst og Kultur i Balance, som er et uddannelses- og adfærdsændringsinitiativ på tværs af institutioner i kulturbranchen. Jeg ved ikke, er det nu, jeg præsenterer Jazz Camp for Piger-projektet, eller er det først lidt senere? Ja, måske kan vi godt tåle at høre lidt om, hvad Jazz Camp for Piger er for et projekt. Ja. Okay, så Jazz Camp for Piger er sådan en musikcamp, som foregik hvert år under vinterjazz. Nu er den så flyttet til sommeren, på grund af det unævnlige. og det er en camp, som blev sat i søen af Jazz Danmark i samarbejde med Copenhagen Jazz Festival i... i 14, efter den 80-20-rapport, som I sikkert kender, kom, som viste en skæv fordeling i musiklivet, og som jo er en fordeling, der stadig tegner dansk musikliv. Projektet handler egentlig kort sagt om, at på musikskoler tilbydes piger mellem 10 og 15 at være med på en camp, som varer 4 dage, hvor de kommer hver dag fra 10 til 15 og improviserer. Så er der 2 hold, 6-8 elever på hvert, og det er så en musikunderviser fra musikskolen og en udøvende musiker, som ikke er fra musikskolen. Og op til campen så får underviserne en workshop, som handler om måder at tilgå improvisationsundervisningen, men også i høj grad en oplysende del, som handler om kønsnormer i musikundervisningen. Så projektet har på den ene side et formål omkring at få pigernes øjne op for de rytmiske instrumenter, og har som succeskriterie, at de efter campen bare sådan, yes, jeg vil egentlig gerne tilmelde mig trommer på den her musikskole efter campen. Det er jo sådan, så har det været en succes at have dem med, ikke? Eller de har fået øjnene op for rytmisk musik. Det har vi faktisk, som regel ligger det omkring 60% af deltagerne, der siger det her efter campen, at de fik et mere positivt syn på rytmisk musik. I år var der også en, der skrev, at hun var så glad for, at corona havde været der, og udskudt hendes konfirmation, fordi så kunne hun ønske sig en bas, efter hun havde været på jazzkampen. Ja, og det var også rigtig dejligt. Så det er ligesom det succeskriterie i forhold til eleverne. Noget andet, der også er rigtig vigtigt ved projektet, det er den oplysende del for underviserne, at vi får startet en diskussion omkring, hvad er det for nogle biases, jeg selv har i undervisningslokalet som underviser. Er det smart bare at lade eleverne løbe ind og vælge instrument selv? Hvis jeg underviser i folkeskolen i samspil for eksempel, har jeg så lagt mærke til, om det er altid drengene, der vælger trommerne? Eller skulle jeg lige stoppe op og sige sådan, hey, jeg fordeler jer i dag. Du tager trommerne, du tager violinen. At man får vendt sit blik på sin egen adfærd. Det er også en del af de succeskriterier, der er for projektet. Og så selvfølgelig er musikskoleledelsen det enkelte sted også får øjnene op for problematikken og bliver bevidst om, at der kan være tiltag på musikskolen, som kan ændre på nogle af de ting. Ja. Og det er jo sådan kort sagt, om Jazz Camp for Piger. Jeg kommer sikkert til at fortælle noget mere om det bagefter. Men, ja, jeg har i hvert fald, der er i hvert fald lagt god grobund for en masse spændende, hvad det hedder, også i forhold til, bare i forhold til også, at I allerede arbejder med kønsnormerne der. Det er jo, det tænker jeg, at vi snakker mere om. Ja. Hvad det hedder, jeg vil lige starte med at stille nogle spørgsmål, og så vil jeg egentlig bare lige sige, at vi i musikbevægelsen, som jo hedder så fint, at den er en forening for kvinder og transpersoner, ikke vi nærmere virke i musikbranchen. Altså, vi har jo også, bare lige sådan, vi har jo konstant også sådan en med omkring sådan, når det handler jo ikke kun om en kønskamp, der er jo, altså sådan, den her ligestillingskamp, den er jo bredere, og den handler om diversitet i en bred forstand. Men når vi nu snakker kønnet normer i dag, så er det jo også en måde at vælge at skære en debat på og sige, okay, men nu prøver vi så at snakke om de her kønsdynamikker i det. Eller sådan, det var bare lige for at anerkende, at der er mange vinkler i, der skaber ulighed. Okay, men jeg vil egentlig starte med at spørge dig, Katrine, hvorfor de her tal og de her kønnet normer, hvorfor
har vi måske allerede sådan snakket om, men hvorfor er det relevant at debattere, og hvorfor tror du, at de har talt det så sådan her ud? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. men jeg kan da give mit bud ud fra, hvad jeg har oplevet, og ud fra noget forskningsmæssigt data. Altså, hvis man går ind nu, jeg har studeret de her to unge værtstalenter, og hvor skal jeg starte? Det er det. Altså, jeg vil tro, man skal tale om et kønsopdelt arbejdsmarked. Hvis man kigger sådan frem, ja, så ender vi i et meget kønsopdelt arbejdsmarked inden for. Altså, det har vi generelt i Danmark, men det har vi også i særdeleshed i musiklivet. Det er en af de sektorer i dansk arbejdsmarked, der er ekstremt kønsopdelt. Ligesom mange af vores andre sektorer er det. Der sker noget på vej derhen, og det sker på alle mulige planer. Ikke? Men man oplever i hvert fald, når man studerer det, og hvad arbejdsmarkedsforskning siger, det er, hvis det først er en skævhed, så er det ekstremt svært at komme ud af den igen. Mm. Nu ved jeg ikke, om jeg svarer på det spørgsmål rigtigt. Nu snakker jeg bare. Ja, men det er så fint. Det er bare, jeg synes allerede, du kommer ind på det. Hvorfor det er relevant at debattere? Okay, det er fordi, det faktisk munder ud i det, som vi, grund til, at vi er stiftet som forening, for eksempel, eller grund til det. Altså sådan, det er det her med, sådan, vi har lige pludselig en branche, som er helt skævvredet. Helt skæv. Ja. Og det har vi jo i mange af vores brancher. Det er ikke for at sige, at alle folk er sådan, at siger, at det er jo også murerne, og det er jo alt, og det er rigtigt nok. Men nu handler det altså bare lige om musiklet, og det er et meget prestigefyldt sted at være, og der er stor identifikation og hvad kan man sige, altså sådan selvforståelse forbundet med det, og meget synlighed i samfundet. Det er, vores kultur er en form for spejling og talerør for dem, vi er, og det er ikke i orden, at det ikke at kunne blive spejlet i sit eget kulturliv. Nej. Og det er jo repræsentation generelt, men nu taler vi selvfølgelig de kvinder, ikke? Så derfor så er det relevant at debattere, synes Præcis. Jeg. Ja, god pointe. Der findes mange fag, men det her det er måske et fag, som er et område, en branche, som, hvor der virkelig også er brug for, hvor der er brug for bred repræsentation, fordi at det er kulturen, ikke, vi har med at gøre. Og det er rigtig meget ungdomskultur, og det er rigtig meget formning af mennesker i nogle faser, som er rigtig betydende. Ja. Og vi har faktisk en ungdomsgeneration, hvor piger er ekstremt udsatte, og har rigtig meget brug for altså også unge drenge, men hele den der kropsfiksering og selvskade, og alt det der, som vi har, som faktisk virkelig forfærdelige tal på. Ikke? Ja. Der kunne vi godt lige gå ind og skabe en bedre platform at være i, blandt andet gennem kulturen. Nå, men det synes jeg er ekstremt vigtigt. Ja. Helt sikkert. Tak for det. Nu har du lidt været inde på det, Agnete, men der er så sådan nogle her tilbud som Jazzcamp for piger, og også Cecilie Kramer skulle også have været her i dag med Poppilot, som jo også er en musiklejr kun for piger. Og jeg har vist bare i Girls, vi laver jo også, det så elektronisk musik, men vi laver jo også camps og undervisning, som er statistisk, hedder det jo, når der ikke må være mænd med, eller drenge, hvad det hedder. Hvad gør den, hvad tror du, den her slags tilbud gør for skævvridningen? Hvis nu nævnte du perfekthedskulturen, eller den ekstrem præstationskultur, der er, den kunne starte med, at et initiativ som Jazz Camp for Piger er en camp, hvor man får lov at improvisere og får lov til at møde instrumenterne på en anden måde end den helt klassiske soloundervisning, hvor man kommer og har 20 minutter eller 23 minutter eller hvad det er, 23,5 minutters undervisning, og så er det sådan, du har øvet. Okay, nu kan du spille det, der står i noderen. Tiden er gået. Vi ses her i din Suzuki-bog. Og så ses vi bare om en uge. Og så skal du kunne det. Så der er jo meget den der præstationskultur nogle steder i musikskolen, ikke, som man oplever. Og når man kommer på Jazz Camp for Piger, så kan man få lov at prøve alle mulige nye instrumenter. Og man kan ikke fejle, fordi man kan få lov til at skrive sin egen musik. Man kan få lov til at spille sammen ret hurtigt, fordi at underviserne er hammerdygtige til at få børnene til at improvisere og prøve nye instrumenter og bare kaste sig ud i det. Og det er også det, vi kan se på evalueringerne, at altså, vi skriver, hvad synes du var det allerbedste?
De skriver, få nye venner, møde nogen, der minder om mig selv, prøve andre instrumenter og bare blive mere modig. Altså, der er enormt mange af børnene, der selv nævner mod, uden at vi ligesom nudger dem til det i vores evaluering. Og det synes jeg er vanvittigt dejligt at læse. Og nu ved jeg ikke, hvordan musikskolens egen evaluering af deres soloundervisning, den bliver evalueret. Det kan også være, at de skriver, at de får mere mod af det. Men det gør de i hvert fald på Jazzcamp for piger. Og igen, der ligger jo også det der fællesskab omkring at være sammen med nogen, der også prøver at spille trommer for første gang og få nye venner. Altså, det er jo også det, vi kan se også af idrætsforeninger og sådan noget, ikke? At den måde, man fastholder de unge, det er, hvis der er noget at komme efter noget andet. Altså alt det sociale. Det er jo det, der skal holde en fast, når man bliver teenager og gerne vil til fest. Ja. Så skal festen foregå hen i øvelokalet. Men så spørger jeg bare lige sådan lidt, hvorfor kan man så ikke holde jazzcamp for alle? Ja, det er et godt spørgsmål. Må jeg svare på? Jeg synes, det handler rigtig meget om kultur. Sådan specifikke kulturer inden for specifikke små verdener. Og jeg tror, det man kan med jazzcamp for piger, det er, at man kan skabe nogle andre kulturer omkring den her genstand, som vi kalder musik, som traditionelt har altså nogle rimelig fastlåste måder at være på omkring sig. Mm. Ikke? Der er ret mange stereotyper i musikkens verden, og der er ret mange forventninger til, hvordan man skal opføre sig. Ja. Og de stereotyper og forventninger er desværre ret meget fastlåsende for kvinder, eller unge piger, og noget mere løs for mænd. Jeg siger ikke, de ikke er der for mænd også, men når man studerer det, så er det nogle ret klassiske stereotyper, der går ind, som er de potentielle pigeroller, kvinderoller, og så er det legebarnet. Altså, nu skærer det ud i pap, ikke? Men det er meget tit det eksperimenterende, det legende, der bliver lagt over på drengerollen, manderollen. Og det tror jeg bare, at for at man kan skabe et rum, hvor at der bliver brudt med de her stereotyper, så kan det være ret nødvendigt nogle gange at skabe nogle separatistiske rum, hvor man kan få lov til at være i på den måde, man har lyst til. Nu må man jo også bare sige, at det er jo sådan, hvis vi tager generelt, at det er jo et feministisk stykke arbejde, vi prøver at lave her, så er det med et separatistisk rum, det hører jo også, det er jo en tradition næsten, ikke? Altså som et værktøj, man bruger til empowerment, synes jeg også lige at være og nævne, ikke? Ja. Men man kan jo sige, der er jo mange måder. Altså, jazzcamp for piger kommer jo ikke til at løse hele kønsbalanceproblematikken, og det tror jeg heller aldrig har været tanken. Men det er et bidrag. Og så skal der også være skal vi også sørge for at have nogle jazzcamps, hvor det er blandet. Vi har også et andet projekt hos Jazz Danmark, der hedder KidsCan, hvor vi har tre forskellige lande, der danner bands sammen over et år, og så rejser vi til de forskellige lande og spiller koncert. Og der sørger vi for, at der er 50-50 af drenge og piger, og de bands fungerer også rigtig godt. Mm. Og i år der oplevede jeg, at der var tre trommeslagere, der søgte, der var piger. Og der, altså, de børn, de spiller jo bare, de er fuldstændig ligeglade med alle mulige normer. Mm. Så det er jo vigtigt at gøre begge dele, og prøve alle mulige ting af, fordi det er jo også igen noget, der kunne være interessant. Altså få lavet nogle undersøgelser. Hvad er det, der sker i musikskolen? Vi kan se, at der er 58.000 piger på musikskoler, og 38.000 drenge. Det vil sige, at der er mange flere piger, der går på musikskole. Og så ser vi på MGK, så er der meget færre kvinder, der går på MGK. Hvorfor filen er det sådan? Mm. Og hvorfor er der ikke nogen, der har undersøgt det? Kan vi snart få noget forskning? Mm. Altså, og det er jo sådan noget, du sidder og skaffer nogle penge til, hvilket er jo fantastisk. Det er jo ikke mig, der har skaffet dem. Nej, okay. Men det er rigtig spændende, og jeg synes, min erfaring, eller det som vi, en tese, vi arbejder ud fra, i hvert fald i det her projekt, det er, at jo tættere man kommer på noget, der hedder magt og prestige, jo mere centrifugal kraft sker der for de der feminine stereotyper, fordi det er også en måde at have sig selv i et hierarki på. Det er hårdt, det er en benhård branche, mediebranchen er benhård. Nu kiggede jeg lidt ind der i DR, ikke? Og det er sgu hårdt for alle. Køn er bare en lille lavt hængende frugt, man kan hive ned, og man lige kan slå nogle andre oven i hovedet med, og så man selv kan. Og det er ubehageligt at se på, men, men,
men det er jo nu engang, altså ofte det, der sker, det vil jeg sige, når man kigger ind der. Så når, jo tættere man kommer på en, noget, der betyder noget, noget prestige, noget, der giver spejling, noget, der giver taletid, jo mere kommer sexismen i spil. Det vil altså være, det tror jeg er en af vores teser. Nu skal vi jo prøve det og se, hvordan det fungerer. Mm. Plus så, at de der kønnede stereotyper skaber nogle meget ufleksible platform for kvinder at være på. Jamen. Så hvis man ikke er opmærksom på det, så... Skal vi prøve, fordi det er jo, vi er jo godt i gang faktisk med det første emne, som er listet op her, som er kønsstereotyper i musik. Mm. Og nedenunder så har jeg skrevet sådan lidt musikmiljøerne og sexisme. Og jeg synes faktisk, nu er det bare sådan en øvelse, som vi har gjort til nogle andre oplæg, som jeg synes er lidt sjov. Det her med at lave sådan lidt, sætte nogle udsagn, hvor man sætter tingene en lille smule på spidsen, så det er sådan omvendte udsagn. Så nu får I bare lige tre, som egentlig bare tænkt sådan lidt for sjov. Hvad det hedder? Der er for eksempel den her. Nogle instrumenter er bare bedre til mænd, og nogle instrumenter er bedre til kvinder. Der er også den her. Kvinder synger bare bedre end mænd. Eller der er få kvinder og kønsminoriteter, der producerer, spiller trommer, elbas, elgitar, fordi det bare ikke interesserer kvinder. kan vi er der noget af det her, der sådan der får provokeret nogle tanker? Ja, det må jeg sige. Ja. Jeg først vente til at sige, prøv lige at sige det første spørgsmål. Det var bare, nogle instrumenter er bedre til mænd, og nogle er bedre til kvinder. Jeg vil sige, ting er ikke på en måde, de bliver gjort til noget i situationer. Så i et øvelokale, der bliver et instrument til et mandinstrument, hvis det er mand, der bliver sat over på det per automatik. Så det vil jeg bare, man kan annullere den sætning, synes jeg, fordi instrumenter er ikke kønnet, de bliver gjort kønnet i rum, i en socialitet, som vi er med til at skabe sammen. Så, ja. Men det er jo også... Det er jo... Ja, men jeg synes også, det er vigtigt, det er meget vigtigt at tage udgangspunkt i de der eksisterende fordomme, fordi at vi bliver nødt til at pille dem lidt fra hinanden, ikke? Så. Ja, men det er jo også det værste ved at høre de der udsagn, det er jo, at de er så subtile, at de ligger jo på en eller anden måde hos os alle sammen, selvom vi ikke vil. Mm. Altså, at vi selv kan, et af den store plakat af en eller anden meget maskulin bassist, det er jo en ting, det er jo super synligt, men de værste er jo de der små, altså... små, subtile biases, som man tænker, jamen det er jeg ikke ramt af. Og så er man der alligevel, altså så opdager man, gud, hvorfor gjorde jeg det der? Altså det er jo også det, der er så sindssygt vigtigt. Altså man kan ikke debattere sig ud af det, man kan ikke oplyse, man bliver nødt til at mærke det på sin egen krop, som underviser. Da jeg gik ind i det lokale, så agerede jeg efter en ubevidst bias, som var, at jeg tænkte, at elbassen, den skulle ham der, Simon, der lige have. Mm. Altså er det det der med at prøve det på egen krop, og blive ved med at træne det, som jeg virkelig tror er noget af det allervigtigste. Altså, man skal ikke bare vide det, man skal mærke det. Mm. Fordi ellers så kan det ikke blive ændret. Mm. Nu kommer der et improviseret, jeg tænker, fordi det er meget en lille improviseret spørgsmål. Altså, det er jo lidt sådan, det unge og børn, vi har med at gøre. Og jeg synes, det er jo meget det her. Så, men sådan, okay, der er mange ting, der bliver kønnet, ligesom legetøj. Mm. Altså sådan, hvad for noget legetøj, man vælger at købe til drenge og købe til piger og... altså sådan, det er jo også en ting, som så er kønnet. Er det sådan, jeg ved ikke, jeg tænker så lidt, at man godt kan lidt lave en sammenligning mellem, at man så har kønnet nogle instrumenter og sagt, at det her det er legetøj til piger, og det her det er legetøj til drenge, at man bliver socialiseret til. Altså på Hjørring Musikskole, der er de jo, jeg ved ikke, om de har fået malet deres trommesæt, men der fortalte lederen deroppe, at hun ville prøve at male trommesættet pink, og så sætte det i lokaler, så se, om konkurrencen så forsvandt. Altså om konkurrencen ville blive sådan, at drengene ikke gad at konkurrere om trommesættet, fordi det var så pink. Man kunne også forestille sig, at der sker det, at det bliver bare et særligt instrument. Fedt nok, så vil alle have det. Mm. Men det var jo ligesom en måde at imødegå det der. Ja. Jeg tror også, hvis man taler om at skulle skabe tryghed i det rum, nu ved jeg godt, måske det er det næste spørgsmål. Men det er meget trygt at agere i de der stereotyper, ikke? Og man skal hele tiden tænke på det, også det du sagde, at den tryghed, den man skal ikke søge sin egen tryghed i det rum, man skal søge børnenes tryghed, ikke? Eller de unge mennesker. Og hvis man agerer i de stereotyper, så er det enormt trygt. Det er meget nemt at sætte en dreng til, fordi man har det billede inde i hovedet. Mm. Men det er ens. Det er min bagage, ikke? Mm. Ja. Og det er altså ikke i børns interesse, bredt set, at,
Nej, og der kommer det jo igen tilbage til, hvilket jo også har været så meget oppe i medierne nu her, omkring ledelse, ikke? Altså, hvad er det for en ledelse, der er ude på musikskolerne? Hvad er det, de træner deres musiklærer i? Hvordan sørger de for, at de her biases, de ligesom bliver, kan undgå så vidt muligt, for vi har dem jo alle sammen, og vi skal bære dem med os hele tiden. Og derfor så er det så sindssygt vigtigt at være opmærksom på. Mm. Ja, bestemt. Så vi har jo lidt været inde på det, men der er et spørgsmål her, som er sådan, hvad oplever I af kønsstereotyper i musik, der kan sætte en bremse for unge piger og kønsminoriteters udfoldelse? Jeg vil også kalde det for mulighedsrum i musikkens verden. Nu har vi været lidt inde på instrumenter, men er der nogle andre stereotyper, som vi skal være bevidste om? Altså, jeg synes, alle stereotyper er begrænsende. men det kan man kan selvfølgelig også have et rum med ekstremt mange stereotyper, men hvad kan jeg bare sige? Altså, inden for, hvis man skal sådan hive lidt teori, arbejdsmarkedsforskningsteori ind, så er der en, der hedder Rosa Beth Moskanter, som har lavet meget vigtige undersøgelser i 70'erne, som dokumenterer, hvordan hvis kønsrepræsentationen er lavere for kvinder end 20%, så bliver de sat ind i nogle meget bestemte roller. Det er fordi, det er med til, at de bliver taget som gidsler til at opretholde den eksisterende kultur. Det er næsten værre, hvis der kommer få piger ind, for så bliver de taget som gidsler til at skulle være i nogle bestemte roller, som kan være med til at opretholde den eksisterende kultur. Mm. Så det vil sige, at man er ret hårdt udsat, hvis man ligger der under 20%, fordi så bliver man nærmest presset hårdere ind i nogle af de der roller. Mm. Der er nogle typiske roller, skal jeg prøve at nævne dem? Ja. Yeah. Altså, og de er lidt pussy. Jeg har lige skrevet noget. Der er sådan en lille pige hjælpeløs rolle, sådan lidt fordummende rolle. Der er en morrolle, den lidt ufarlige kærlighed, kærlige omsorgsfuld. Der er sexobjektet, den farlige. Nu er det bare hendes teori, ikke? Jeg synes bare, det er meget sjovt, fordi man kan jo kende dem, også i musikken og i musiklivet. Der er den perfekte, den er svær, for den er sådan, der skal man bare præstere på alle parametre, ikke? Og så er der jernlady, heksen, som er sådan den ikke-vældigte. Og det er sådan nogle, det er sådan klassiske stereotyper, hun har set i den der arbejdsmarkedsforskning, som hun siger, at man kæmper med, hvis man er i mindre tal. Så det er jo bare for at nævne nogle andre stereotyper. Og det er bare, ja. Men jeg tænker, at der er sådan en som... Eller det ved jeg ikke. Nu det er jo noget gammel forskning, jeg vil bare men, sige. Ja, men det er sådan... Nu tænker jeg bare lidt over nogle af dem, fordi de første tre kunne jeg da, altså, kan jeg da godt genkende faktisk lidt som sådan nogle lidt negative nogen. Så selvfølgelig er heller ikke altid så fint at være perfektionist altid, men det der eller sådan, men... Nu læste jeg bare på den anden side på noget andet forskning, som lidt handlede om, at der kom flere piger ind på lægestudiet på et tidspunkt, og så blev man nødt til at kvotere nogle flere drenge ind, fordi det er også, for lige pludselig så begyndte de sådan at overgå. Altså sådan, det har også været en ting på et tidspunkt. Altså du ved, så der er også noget med, at der også godt kan være noget, måske, jeg synes måske en styrke i, at kvinder kan være så dedikeret. Ikke fordi jeg siger, at drenge ikke kan være det, men der er en masse styrke der. Jeg synes også, at en jernlady lyder som en, selvom hun så bliver kaldt en heks. Ja, men helt sikkert. Jeg synes da også, at alle de her roller kan være helt okay. Ja. Men det er mere det der, hvis man føler dem som fastlåsende. Ja. Ikke? Og hvis man bliver puttet ind i dem uden ens vilje. Ja. Jeg er helt med. Ja, altså, men jamen, hvad tænker I så i forhold til sådan nogle der kønsroller og ungdommen? Hvad kan der være i de her kønsroller i musikbranchen? Har du tænkt over nogle kønsroller i musikbranchen, som er nogle stereotyper, som måske kan være bremsende for unge piger? Ja, altså det er jo... Jeg tror, ude på musikskolerne, der tror jeg meget, det handler om... kan du lige nævne på det sidste spørgsmål? Hvad for nogle stereotyper, som kvinder kan have i musikbranchen, som måske faktisk kan virke... at unge piger ikke har lyst til at tænke, jeg vælger en karrierevej i musik, og at tænke mig at avancere inden for musik. Det er jo meget det samme, som vi har talt om, at den der forestilling om at skulle være på en bestemt måde for at lave musik. Jeg synes nu, at der er jo også mange, der er jo også kvindelige forbilleder i musikindustrien, som man kan læne sig op af som ung kvinde. Altså, jeg tænker på musikskolerne, at det kan være svært, hvis man
for eksempel kun oplever, at der er mandlige undervisere i et instrument, man godt kunne tænke sig at spille, eller nu kommer vi også ind på det senere med kommunikationen, men man kan se i materialet på nogle musikskoler, nu har jeg bare lige været rundt på nogle forskellige hjemmesider, og der er altså nogle musikskoler, der har videoer liggende, hvor pigerne sidder og griner og drikker te og spiller violin, og så er det drengene, der blæser i trompet og spiller bas, altså på deres forside. På deres hjemmeside, ikke? Og hvis du går ind der som en, som en ung pige, der gerne vil spille bas, tilmelder du dig så? Det tror jeg ikke. Og der er masser af musikskoler, der også ligesom har sørget for at få nogle piger, der spiller nogle andre instrumenter. Men det er ligesom det der med at tænke musikskolen som et hele. Altså, når man kommer ind på musikskolen, at man ikke bliver mødt af sådan nogle gamle plakater fra 80'erne, hvor der kun er mænd, der spiller i band. Men at man ligesom bliver mødt af et inkluderende rum, og det gælder jo også for, altså nu ved jeg godt, at vi kun taler om køn, men man kan jo ikke isolere køn fra social klasse og altså socioøkonomisk status, hvilket jo også er en stereotyp, altså den velstillede unge dreng, der starter til et instrument og hører lærer han på musikskolen. Altså, det er jo ligesom, det er sådan den der prototype, ikke? Og hvordan er det så, at en ude fra det sociale boligområde i den samme by også lige skal føle sig velkommen hen på musikskolen? Altså, ja, der er masser af stereotyper, som virker ekskluderende. Mm. Men også bare i det små, det behøver ikke være i den store sådan musikindustri på, i tv og på plakaterne, tværtimod. Om I tænker, at der kunne være en vis grad, det er bare lige apropos, en vis grad af sådan, nu har vi en musikbranche, som lidt afhængig af, jeg ved ikke, er lidt afhængig af, hvor man navigerer hen, men måske er meget mandsdomineret, og måske også er meget prestigepræget, og et miljø, hvor man måske også kan se lidt godt ud, og komme lidt først, og være lidt sådan på, og for at få de rigtige chancer, og sådan nogle der ting. Er det noget, I tænker, at der kan være mulighed for, at man sådan reproducerer ned bare i undervisning og ned i de musikmiljøer, der er på det niveau? Ja, det tror jeg da bestemt. Altså, ikke, jeg tror også ikke nødvendigvis underviserne reproducerer, men også børnene selv, de er jo ikke isoleret fra verden på den måde. De ser jo alt muligt omkring sig. Ja, selvfølgelig. Tænker jeg bare det. Men jeg tror også, at der, altså, der sker jo også meget i det helt nære, tror jeg, altså i lokalet, at jeg har tænkt meget over det der med rollemodeller. At en rollemodel behøver ikke være en voksen kvinde, der står på en eller anden scene. Altså egentlig tror jeg faktisk godt, at børn kan administrere sådan noget og forstå, om nu ser jeg noget på YouTube fra USA. Altså det er slet ikke min verden. Men hvis man for eksempel møder en på musikskolen, der er 2 år ældre end en, som bare er mega god til at spille trommer, så tror jeg, det kan være en god rollemodel. Altså den der tanke om rollemodellen skal være sådan en voksen en i medierne. Ikke at det ikke har nogen betydning, men jeg tror bare, at det er vigtigt også at tænke rollemodellerne som dem, der er 2 år ældre, eller ens nabo, eller altså det er ligesom, ja. Det behøver ikke være stort og kommercielt for at være en rollemodel, eller en skræmmende kønsstereotyp. Ja. Tænker jeg også i forlængelse af det, at man skaber det rum hele tiden, ikke? At man skal hele tiden, selv i de bitte små rum skal der skabes et åbent rum, ikke? Jo. Så men jeg tænker, nej, det er det, jeg kom til at tænke med, også selve musikken, man skal også nogle gange tænke på, den er ikke neutral. Den har også alt muligt, ofte stereotype billeder i sig, og man bliver nødt til at forholde sig til det rum hele tiden. Mm. Og jeg kan huske, at du, Ulla Pihl, har lige været ude og låne vores øvelokaler, og jeg tog ned, og så jeg lige pludselig alle de der plakater af kun mandlige musikere nede i vores øvelokale på vores musikskole. Det går jo ikke. Altså, det er jo, nu har jeg lavet om, jeg bare lige sige. Der skal i samarbejde med vores undervisere, selvfølgelig. Men, men de der rum skaber man bare hele tiden. Ja. Der er jo også noget med repertoireet. Altså også, hvad vælger man? Hvad er det for en lyd, underviseren vælger, instrumenterne skal have? Altså, hvad er det, man præsenterer børnene for, for noget musik? Er en hård
høj, hurtig lyd, er det noget, der tiltaler pigerne mere, eller drengene mere? Altså, der er jo så mange, og det er jo sådan noget erfaring, der kommer af praksis, altså som jeg ikke har, men som jeg ved, underviserne har i øvelokalerne, og det der med også at holde sig nysgerrig, altså blive ved med som underviser og undersøge, hvad tænker jeg egentlig der, hvorfor skal de spille det her? Mm. Hvorfor synes jeg, det skal lyde sådan? Mm. Hvorfor synes de, det skal lyde sådan? Og blive ved med at holde sig åben og nysgerrig over for de der ting. Ja. Ja. Jeg skal lige skifte mikrofon. Ja. Ja. Men jeg kan da godt, må jeg godt spørge, imens at jeg bliver skiftet mikrofon. Okay. Hvad det hedder... Vi er allerede godt i gang. Nu vil jeg jo gerne snakke om læringsrum. Hvad det hedder, det er vi allerede godt i gang med at snakke om. Hvad det hedder, og vi har også snakket om det her med separatistiske læringsrum. Kan vi bare lige sådan, bare lige lidt kort, hvordan er de anderledes, og er en del af løsningen faktisk måske at skabe flere separatistiske læringsrum, eller hvad tænker I? Jeg tænker, at løsningen skal foregå på rigtig mange planer, vil jeg sige. Altså, bevidstgørelse, som sker lige nu i samfundet, er jo en rigtig god start. Og så skal det jo bare, men så skal det ske på rigtig mange planer. Jeg synes, det er jo et greb, ikke? Men jeg synes, så er også bevidstheden om egne biases blandt undervisere er et ekstremt vigtigt greb også. Altså sådan, du ved ikke, vi kan også spørge ud i salen senere hen, hvad folk tænker, at de måske kunne have som blinde vinkler, er det jo, ikke? Mm. Altså sådan, men kan I, altså hvad tænker I, at I har altså sådan blinde vinkler? Jeg kan godt tænke på nogle gange. Jeg synes, det er ret svært det der. Altså jeg forstår virkelig godt den der diskussion omkring det separatistiske læringsrum. Altså det er også noget, jeg virkelig, og jeg spørger mig selv ofte omkring deres kæmpe for piger, er det virkelig det rigtige? Og hvorfor er det de her unge stakkels piger, de skal løse problemet selv? Altså hvorfor er det de sådan, så skal du også bare vente dig til at spille på trommer, fordi så må du komme ind i det separatistiske læringsrum, og så præparerer vi dig til, at du kan komme ud af det onde kønsstereotypificerede samfund, og så kan du i hvert fald bare slå hårdt på de trommer, og du skal bare prøve at spille sådan så vildt som muligt, ikke? Ja. Altså er det løsningen? Og så efter kampen, så læser jeg evalueringen, og så er det bare sådan, jeg fik nye venner, det var fantastisk, og nu føler jeg mig mere modig, og så tænker jeg, at det gør vi igen til næste år. Men det skal bare ikke være den eneste løsning, og jeg vil sige, at det her kunst og kultur i balance projekt, vi har kørt, ikke? Det har bare vist, at den måde, man får nogle ændringer, det er ved at lave adfærdsdesign. Altså ved simpelthen at lave adfærdsforandringer, også startende i sin egen organisation. Mm. Altså for eksempel sådan noget med at vi er begyndt på fuldstændig at blænde alle ansøgninger, vi får ind med både billede, køn, navn. Og sidste gang gjorde vi endda sådan, at vi lod være med at bede om ansøgninger. Vi stillede bare de spørgsmål, som vi gerne ville have kompetencer ud i at svare på fra ansøgere. Og så læste vi først CV'et, når vi havde valgt, hvem der skulle til samtale. Og det var super skræmmende på en eller anden måde, fordi jeg sad bare sådan, er det en dreng, er det en pige, eller er det en mand, er det en kvinde? Sådan. Altså, jeg kunne bare mærke, min egen hjerne, den ledte efter de der køn, hvilket var fuldstændig latterligt. Mm. Men det var jo virkelig en måde at presse os selv, til trods for, at vi bare sådan virkelig prøver at gøre alt, hvad vi kan. Men vi er jo stadig biased. Og det er på en eller anden måde også rart at opleve, fordi at når man har erkendt det, så kan man ligesom begynde at presse sig selv ud nogle steder, hvor man bliver udfordret, og hvor man kan kontrollere de der biases. Mm. Og det synes jeg, at det er jo sindssygt vigtigt med for eksempel at have music management her på AMC, og alle mulige andre gode kulturlederuddannelser, ikke? Fordi det er der, det skal komme fra. Der skal jo gives plads i en organisation til det sådan, at I skal trænes i at omgås jeres bias, og det burde alle organisationer have. Mm. Og det tror jeg virkelig, det er en kæmpe del af den løsning. Mm. Og så skal man også lave alle mulige projekter og prøve alt muligt af. Men altså, jeg tror virkelig, det er der, man skal starte. Jeg synes virkelig også, når du siger det der med, at vi lægger en lidt ansvar over på kvinderne eller pigerne, hvis de skal gå ind i det separatistiske rum. Det synes jeg bare er så vigtig en pointe. Altså, at det er jo ikke dem, der er gatekeeper ude i samfundet. Det er nogle andre, der skal arbejde også. Ikke? Men, men klart, det skaber jo også nogle trygge rum og nogle trygge rammer, og det skaber en pause fra en ret heftig... Altså, vi kan jo se på det, der er sket her sidst på... Altså, sexismen er jo rimelig heftig nogle steder i dele af vores samfund. Ikke? Og der kan de skabe en pause og give et ånderum, og her kan jeg få lov til at være uden at
Så jeg tror også, de kan være vigtige. Ja, det helt bestemt, det tror jeg også. Altså, jeg vil bare sådan, jeg har faktisk uddannet mig selv hovedsageligt gennem separatistiske læringsrum. Altså sådan, det har meget været min uddannelse inden for dengang jeg ville lære DJ, og dengang jeg ville lære producere og sådan nogle der ting, så har jeg opsøgt. Jeg er stor fan eller sådan, og ikke fordi, jeg synes, at verden er farlig at omgås i, men jeg synes, at nøgleord som fællesskab netop er sådan ret afgørende, også fordi, at det man jo, altså man har jo ikke lyst til at sidde alene med musikken. Vel, altså man har jo lyst til at være fælles om musikken. Det er jo det der virkelig løfter det på et nyt niveau. Og hvis man ikke er i og hvis fællesskabet måske på en eller anden måde er meget har en jargon eller har et miljø eller har en eller anden, som man ikke lige helt kan identificere sig med, så er man ikke ind i det, selvom man måske har kærligheden for musikken. Så jeg synes, at altså sådan, fra mit perspektiv, og det gør vi jo også i Beats by Girls, vi laver rigtig meget det her separatistiske læringsrum, fordi at som du nævner, at fællesskabet virkelig har en stor værdi for musikken jo, eller sådan i det hele taget, ikke? Ja, hvad det hedder, men hvis vi nu skal snakke, musikmiljøer eller undervisningsmiljøer, som er blandet. Fordi det hele kan jo ikke være separatistisk, og det er jo også det, der for eksempel er lidt et af vores talemoder eller mottos i Beats by Girls. Det er jo også, at man ligesom kan komme ind her og lære noget ny teknologi. Det er jo det, vi gerne underviser i musikproduktion, for at man kan gå ud og spille musik med alle køn senere hen. Men man måske lige føler, at man har lidt bagage, så man har mod til at gøre det. Men er der nogle ting, der i de almindelige undervisningsmiljøer bedre kan understøtte unge piger og kønsminoriteters udvikling? Er mit spørgsmål, hvis I kan svare på det. Altså i de blandede undervisningsmiljøer, ja, er vi ude i nu? Ja. Altså, nu taler jeg bare fra intuition. Jeg er sådan noget rotationsprincipper, og ja, det synes jeg, det er jeg stor fortaler for. Ja. Det synes jeg er rigtig interessant. Som pædagogisk metode. Ja. Og så synes jeg bare, det der med at have eleven i centrum, uanset ja. Køn, og spørge. Men også være styrende, ikke? Fordi der er også implementeret rigtig meget forventningsafstemning, eller altså, jeg ved ikke, jeg er ikke uddannet inden for pædagogik, men jeg tænker, at folk, børn, der sidder i et læringsrum, de gør også ofte, hvad der forventes af dem. Så der er lærerne også nødt til at være med til at styre, hvis man vil fri fra de stereotype forventninger, der ligger i samfundet i øvrigt, så skal lærerne styre det hen i en anden retning, tænker jeg. Ja, helt sikkert. Altså vores erfaring er jo, at improvisationsundervisningen fungerer særlig godt til at skabe det der fællesskab, fordi at det tvinger børnene til at lytte godt til hinanden og lære at bakke hinanden op og skabe sammen. Altså det er virkelig noget af det, vi kan se, der styrker fællesskabet. Man føler, at man skaber musik sammen, man kan lytte til hinanden. Det handler om at bakke hinanden 100% op, fordi ellers kan det ikke blive til noget sammen. Og det synes jeg fungerer rigtig godt. Også i de andre projekter, vi laver, som ikke er kun for piger, men er som for alle mulige børn. Helt sikkert. Rotationsprincipper, træning at omgå sin bias og improvisationsundervisning. Som sådan. Måske nogle greb, man vi kunne undersøge lidt mere. Og så tror jeg, man skal være rigtig opmærksom på sproget. Ja. I et øvelokale eller i et læringsrum. Det nytter ikke noget. Altså, der skal man slå lidt hårdt ned, ikke? Hvis der bliver sagt nogle kønnede ting og nogle ting, så bliver man simpelthen nødt til at være der med det samme. Man skal ikke lade det passere. Det ved jeg vel fra min egen undervisning, at det kommer man til, fordi det sker så ofte. Så jeg tror simpelthen, det er, altså, det er bare skide vigtigt at være opmærksom på, at vi er så indlejret i et sprog, som er med til at skabe det her. Så, så der skal være øvelser. På min skole skal jeg tit rette mest eleverne faktisk i at sige lydtekniker, ikke lydmand.
Vi har brug for en tekniker. Det er også noget, vi taler rigtig meget om på den lærerworkshop der. Det er Jazz Camp for piger. Altså, at man ikke sådan, kom så piger! Mm. Sådan, kom så musiker! Ja. Eller altså, at man ligesom får sat et sprog, hvor man passer godt på hinanden. Og det er jo også noget, underviseren kan være med til at sige. I skal passe godt på hinanden. Ja. Bare det. Ja. Jeg har lidt et sidste spørgsmål til det med undervisningssituationen. Og så måske også lidt helt hen i noget med noget kommunikation. Er der noget af undervisningen, som man med fordel kan, eller det har jeg i hvert fald tænkt over, om der er noget, man skal vinkle anderledes for at vække en interesse hos... altså sådan, nu nævnte vi før, at musik er enormt identitetsskabende, ikke? Så sådan, hvad vil du lave? Vil du lave hiphop, eller vil du lave techno, eller vil du lave jazz? Eller, du ved, der kan være mange sådan dele i det, som er enormt identitetsskabende. Eller sådan. Mm. Jeg tænker også sådan, i hele den her, når man kommunikerer omkring tilbudene, hvad er det, man sælger, hvad er det, der vækker en interesse hos et køn frem for et andet måske? Mm. Jeg ved ikke, om I har noget på stående fod, som I lige tænker, om det kan inspirere jer til et eller andet. Men. Altså, jeg nævnte jo det før, med hvis man ligesom skrotter nogle forskellige musikskolers hjemmesider igennem, ikke? At man kan se, at hvis der ikke er, på nogen steder er der ikke nogen piger, der spiller andet end violin i deres introvideo, så drikker de te, og så spiller drengene bas eller et eller andet, ikke? Altså, det er jo sådan første step at se alt sit kommunikationsmateriale igennem. For hvad er det egentlig, hvilke nogle børn er det, man tiltrækker? Ja. Og så tror jeg også, altså det der med at så skabe et socialt rum på musikskolen, så man ved, når man kommer derhen, så er det ikke bare, altså jeg kan huske, da jeg gik på musikskolen, så sad man bare sådan i sådan en gang, og der var altså fuldstændig sådan kønsløst. Der var ingen gang en eller anden mandlig musiker på væggen. Og så sidder man bare der og venter, og man snakker ikke med nogen, så kommer man ind, og så spiller man, og så går man igen. Ikke? Altså, det ved jeg fra de musikskoler, jeg snakker, der er flere musikskoleledere, som begynder at være sådan, så skal vi have noget bordfodbold nede i, eller så skal vi have, så man kan sidde og spille skak, eller et eller andet. Altså det der med at skabe et fællesskab, også i selve rummet, det tror jeg kan være en god rekrutteringsstrategi. Jeg tror, at nu ved jeg, at musikskolerne, det virker som om, de har svært ved at rekruttere efter corona. Mm. Altså, jeg hører, at der er mange, der har en nedgang i antallet af elever på musikskolerne, så det bliver jo lidt spændende at se, om de bliver tvunget lidt ud i, hvis de er dårlige til at rekruttere nogle grupper i samfundet, så kunne det jo være, at de begyndte at tænke mere over, om der var nogle andre grupper i samfundet, som ikke er i kontakt med musikskolen, som man skulle begynde at... Og så er det jo også ligesom begyndt at snakke med de der børn, fordi det er tit, jeg sådan taler med nogen, og så er de sådan, der er bare ikke nogen, der melder sig til jazzcamp for piger, eller der. Men så bagefter, så vil de ikke gå til trommer, og så er jeg sådan, har du spurgt nogen af dem, hvorfor ikke? Nej. Nå, men altså det kunne jo være det første skridt, at begynde at tale med børnene, og lave nogle fokusgrupper måske, altså få undersøgt, hvad er det, hvad vil de gerne? Ja. Hvornår er det fedt at gå til musik? Ja. Helt sikkert. Helt sikkert. Det kan du søge nogle penge til. det kunne da være fedt. Ja, altså det betyder meget med ansigtet udadtil. Det synes jeg er ret vigtigt. Altså, nu kan jeg bare huske den her statue, der står nede. Det har da altså gjort et indtryk på mig, der står sådan en mand med en tydelig mand med en bas, der hænger der. Jeg har tidligere været inde i... Jeg spillede guitar herude og sådan noget. Og så, jeg synes, det er der underligt signal at sende. Det siger i hvert fald ikke velkommen til mig. Altså, så jeg synes, det er ret vigtigt. Ja. Altså jeg tænker selv lidt over det. Nu har jeg at gøre med hovedsageligt med folk i starten af 20'erne, som jo også er lidt sådan måske færdig med gymnasiet og tager på højskole og lidt skal finde ud af, hvad de skal lave og sådan nogle der ting, og som der er også en overvægt af de, altså der er også piger, der spiller på instrumenter, det er der også og sådan noget, men der er der stadig lidt den samme repræsentation, som vi ellers ser i musikbranchen, og der er mange piger, der også
hvad kan man sige, synger, og som lidt har det som sådan et hovedinstrument og noget at gå til, og vi ligesom også gerne vil udfordre det. Og jeg synes, at det måske også med Beast by Girls, at det også er kommet mere og mere, at der er mange af dem, der begynder at interessere sig ret meget for hvad hedder det, lydproduktion og for musikproduktion, og det er jo vildt fedt. Men de tager ikke sammen på samme måde. Det er jo ikke dem, der melder sig på selve linjen lydproduktion. Vel? De sådan, har det sådan mere ved siden af, og så er jeg netop sådan der tænkt, okay, hvad kan vi gøre for ligesom at få endnu mere ejerskab over, at de kan godt producere musik, og måske kunne de, for de vælger heller ikke elektronisk musik på den der højskole, de vælger sangskrivning og produktion, eller også vælger de live, og så mange af dem synger, ikke? Og der har jeg nemlig også sådan til at tænke, okay, men så kunne man lave noget som altså elektronisk vokal, for eksempel, ikke? Altså, så får vi lige pludselig noget ny teknologi, eller noget teknologi med ind over noget, man allerede har interesse for, og så kan det være, at man begynder så småt at få mere og mere interesse for det teknologiske i det. Det er nogle ting, jeg lige har tænkt. Ved I så det? Ja, vi har ikke prøvet at tilbyde elektronisk vokal, det er en ny ting, jeg tænkte, men vi har haft noget elektronisk beatmaking, hvor der egentlig kommer ret mange, hvor det egentlig er sådan en fint 50-50 fordeling på, hvem der melder sig til det. Men på selve sådan noget som lydproduktion af elektronisk musik, der går der næsten, eller det er i hvert fald ikke særligt tit, i hvert fald ikke på lydproduktion, ser man ikke nogen piger. Men det er også hele den der fødekæde, ikke? Ja. Som altså, det bliver nødt til at blive gradvist ændret forskellige steder i fødekæden, for at det kan forbedres andre steder, ikke? Fordi så længe du ikke har nogen rollemodel, og så længe samt du ikke får nogle signaler udefra, at det er faktisk okay for mig at være der, så er det godt nok op ad bakke, ikke? Så søger man derhen. Men kunne man så måske forklæde? Altså, det er også det, du snakker om, ikke? Jamen, det er lidt det, forklæde. Sådan at prøve at forklæde nogle ting, som, altså sådan, jeg tænker, at du ved ikke, det kan jeg snakke længere om, men jeg tænker, der også er nogle ting inden for den måde, som lydproduktion bliver vinklet på, som bliver vinklet på sådan en meget klassisk, sådan her, nu er du tekniker, eller sådan, og vi har meget det der billede af de her lydteknikere, som altså sådan lidt også bliver sådan lidt nogle store, stærke mænd, der kan noget med teknik, og altså sådan, som også er en stereotyp, som også egentlig er lidt underligt, fordi lydproduktion, ikke, altså det er jo kæmpe store ting, og ja, altså sådan, nu har vi jo også sådan snakket om Beats by Girls, der har vi sådan lidt, lydproduktion, det er jo et demokratisk værktøj, eller sådan, det er jo så, vi kan sætte lyd på hinanden, ikke, altså sådan, når vi kan sætte lyd og stemme til de ting, vi gerne vil, eller så og til, man kan, altså sådan for diversitetens skyld og alle de her ting, så egentlig er det underligt, at det fag skulle være mandsdomineret, men man skal passe på, ikke, fordi man taler jo hele tiden de der stereotyper frem, ikke? Ja. Og det bliver bare genereret igen og igen og igen, også i den, også når vi prøver at komme udenomkring det, fordi ligesom mig, så sidder jeg og nævner alt det der, og så bliver det igen sat i værk, så vi skal virkelig være forsigtige med, hvad for nogle billeder vi sætter ud i verden, altså det tror jeg. Nu har jeg det her tema, der hedder repræsentation af rollemodeller. Og vi kunne tage et omvendt. Unge har ikke brug for rollemodeller, de kan spejle sig i. Ikke? Sådan omvendt udsagn igen. Nej, men det har de jo nok. Men hvad typer af rollemodeller har unge piger, og også kønsminoriteter og transpersoner, ikke binære? Nu snakker vi jo diversitet. Hele vejen rundt. Fordi det er jo også en del af vores forening, det handler jo ikke, det køn er en stor paraply. Men hvilke typer af rollemodeller har man brug for i musikskolerne og i undervisningsinstitutionerne? Du nævnte lidt før det der med sådan, skal det være en rollemodel, der er her deroppe, eller skal det faktisk være en, der er lidt mere? Altså, må jeg sige noget fra et helt personligt perspektiv? Ja. Jeg har spillet elgitar, siden jeg var 16, og min rollemodel har ikke nødvendigvis været kvinder, men det har været nogen, der hørte musikken, frem for at så mig som køn. Og det har faktisk ikke været særlig mange, jeg har mødt på min vej, der har gjort det. Fordi jeg altid først blev kommenteret på som køn. Og så, hvis man var heldig, fik man en lille kommentar med, på hvordan man spillede. Men det var meget ikke, bestemt ikke altid. Mm. Så rollemodeller er nogen, der kommenterer på det, man er der for. Ja. Og tager en alvorligt for det, man kommer med. Ja. Det synes jeg er for mig en rollemodel. En, der ser mig som menneske, og ikke som køn. Så, helt sikkert. Det synes jeg virkelig en god pointe, altså ud over det med at have nogle rollemodeller, som er i samme aldersgruppe, som måske er lige 2 år foran, som kan tage en, måske mere være en sponsor eller en mentor, altså på den måde, at man hjælper hinanden frem.
men lige så meget rollemodeller i en musikskolelærer, som har en ro med, at du skal nok blive god til det her instrument. Altså det behøver måske ikke så meget være en, der spiller præcis det samme, eller det kan også være en mandlig underviser, men bare en, der ligesom ser en, som man er som elev, og finder helt ro med, at hvis du kunne du tænke dig, har du hørt om MGK for eksempel, det kunne jeg forestille mig kunne være noget for dig, som ja, ligesom går ind i en ligeværdig dialog med den musikskoleelev, som sidder der. Det tror jeg, ja, nogle voksne, der ikke bliver plaget af deres egne biases. Og jeg vil sige, det er jo slet ikke fordi de der negative, det er jo ikke fordi det har været negative kommentarer omkring køn. Det er jo bare det, at kønnet bliver talsat på enten post. Altså det mener jeg virkelig er en forkert approach til en elev eller ja. Nå, ja. Det var bare lige for at sige, det er ikke fordi det er sexistiske mennesker, der omgiver en eller noget. Det er bare sådan den der forvrænget fokus. Ja. Så mere fokus på hvad det hedder, på det faglige og egenskaberne. Men det er måske også igen der med musiklærerne, at man som musiklærer altid tænker, hvordan kunne jeg godt selv tænke mig, hvis jeg var elev, at blive mødt, når jeg træder ind i musikskolens undervisningslokal. Altså at man, ja, at rollemodeller er dem, der er gode til at være åbne og nysgerrige og hjælpe en fremad. Og hvad betyder det så, altså sådan, skal musikskolerne tænke over, hvem de ansætter i forhold til, hvem der er lærer på deres skole, i forhold sådan repræsentationsmæssigt? Skal de, skal man kun vælge ud fra, vi skal have så mange guitarlærer og klaverlærer, og det er egentlig faktisk ligegyldigt, hvilket køn de har, så længe at de kan finde ud af at undervise i det, de skal undervise i, eller er det også vigtigt? Det er sådan en kvote. Nej. Ja, men altså sådan. Jamen det er da vigtigt, at altså jeg tror, at for alle arbejdspladser er det vel vigtigt, at der er en sammensætning, som er blandet. Altså at der er diversitet, mangfoldighed, at der er at alle ikke er de samme. Altså jeg tror, at det fungerer bedst. Jeg synes også nogle gange, man skal prøve at vende billedet om. Altså at sige, hvis der kun var kvindelige musiklærer på det her sted, for eksempel. Var der så nogen, der ville brokke sig, hvis det var en mand at komme ind her som den eneste mand? Synes man så, at repræsentationen skulle være anderledes? Det tror jeg. Man vil sige, man har jo også lavet kvoter på andre studier, hvor kvindeandelen begynder at komme lidt for højt op, så er man ret hurtigt til at sætte ind. Ikke? Ja. Men så jeg synes, at jeg tror, men jeg tror stadigvæk, at det handler om at se mennesket frem for kønnet. Og det tror jeg, man kan give rigtig meget undervisning til ens ansatte i at gøre. Så det er en start. Men jeg synes også, man skal sørge for at få repræsentationen lidt i orden de her steder. Og der findes jo også kvindelige musikere. Vi lærte faktisk på det der kunst og kultur i balance, at der var noget forskning, der viste, at hvis der var maks 70% homogenitet, eller hvad man skal sige, i medarbejdersammensætningen, så fungerede en organisation generelt bedre og var mere produktiv, end hvis der var mere end 70% homogenitet. Så hvis den er alt for homogen, så fungerer den ikke så godt? Ja. Altså man kan jo sige, i stedet for at sige, så skal der være x antal, bla bla bla. Vi skal bare sørge for, at der må være maks 70% ens mandlige bas. men altså, ja, tænk over sammensætning, ligesom i alle mulige andre virksomheder, ikke? Jo. Det synes jeg er ekstremt vigtigt pointe, fordi man skal også se det som ressourcer. Altså, man skal se forskellighed som en ressource. Og det tror jeg bestemt også, særligt inden for kunst og kultur, hvis man vil have et sprudlende kunst og kulturliv, så mener jeg virkelig, at man skal have fået nogle folk med forskellige baggrunde ind, forskellige livsverdener, forskellige oplevelser, så får man da et federe sted, simpelthen, ikke? Rigere. Ja. Kulturliv. Hvad det hedder, det sidste tema har vi jo faktisk rigtig været rundt om, fordi det kunne næsten heller ikke undgås, men det er alt det her med markedsføring og PR og kommunikation. Og vi har jo faktisk været inde på det flere gange omkring, hvad er det, man får smidt i hovedet, når man tænker, jeg vil gerne gå til noget på den her musikskole, og hvad er det for nogle billeder, man får sendt. Så
Ja, altså sådan, så jeg har egentlig lidt, vi har jo egentlig lidt rundet det, men nu får du alligevel et spørgsmål her. Hvordan kan vi kommunikere musiktilbud på en anden måde, der inkluderer unge piger og kønsminoriteter? Ja. Inkluderer I hvad? Altså bare inkludere dem i musiktilbudene. Nå, på den måde. Ja. Altså en kommunikation, der er mere inkluderende. Altså de erfaringer, vi har fra Jazz Camp for Piger, for eksempel, når vi har lavet nogle udgaver, som har ligget uden for den årlige udgave, hvor vi for eksempel lavede vi noget i Herning sidste år, hvor vi blandede talentelever med nogle elever fra et socialt udsat boligområde. Der fungerede det rigtig godt at have en ambassadør i det boligområde, altså en ægte levende person, som talte med børnene. Det var sådan generelt erfaringen, at hvis man taler mere med børnene, så får man mere viden og mere engagerede børn, som gerne vil deltage. Og så lavede vi den her udgave, og det var også noget med at hente deres forældre i en taxa til koncerten, fordi de kunne ikke tale dansk, men ligesom også have en, der oversatte. Så det er jo meget ressourcekrævende, men det var også en stor succes, både fordi at børnene fik en virkelig god oplevelse, og det gjorde forældrene også. Og så var det faktisk sådan, at så i sommeren efter, da vi skulle lave Jazz Camp for Piger på Herning Musikskole, så var der nogle piger ude fra det boligområde, der selv tilmeldte sig, fordi de havde kontakt gennem den person, som var fra den boligsociale indsats i det område, som så kunne kontakte musikskolen. Og så var det ingen, altså de to, der havde været med tidligere, de skulle på ferie, men deres veninder ville gerne med. Og de havde hørt om Jazz Camp for Piger fra de andre veninder derude, så de deltog sig. Og det synes jeg var en virkelig en fantastisk historie om, hvordan rekruttering kan ske gennem nogle vigtige mennesker, der arbejder ude de steder, hvor børnene er. Og det tror jeg også gælder på folkeskoler. Hvis du har en engageret musiklærer, der bare tænker, ja, I skal musikken, og jeg kan hjælpe jer frem, så kommer børnene også. Så jeg tror, altså stærke ambassadører og voksne rollemodeller og forbilleder, der tror på en, det er super afgørende. Det tror jeg også. Og så i forlængelse, jeg tror også, hvis man placerer, hvis man placerer tilbudene tæt på dem, man gerne vil, altså det, mobilitet er også en ret stor faktor i rekruttering af unge mennesker, ikke? Så hvis man skal, man skal også tænke over, hvor man placerer sine tilbud. Altså man kan godt placere tilbud andre steder end i institutionerne. Man kan godt lave nogle satellitter, som altså at tænke musikskolen anderledes, simpelthen, synes jeg. Ja. Man skal prøve at tænke over at så gøre, hvis man gerne vil ud og ramme nogle andre, ja, end dem, som plejer at komme, ikke? Jo. Så, og så decentraliserer simpelthen tilbudene. Ja. Og så gennem stærke relationer, det tror jeg er en super vigtig pointe også. Ja, og der er jo også altså det der med at flytte musikundervisning ud på folkeskolerne, det ved jeg, det gør rigtig mange musikskoler jo allerede. Altså, det er jo helt vildt vigtigt, især for de børn, som ikke har ressourcerne til at blive kørt frem og tilbage af en eller anden forældre. Altså, så det tror jeg også er meget, meget vigtigt. Ja, ja. Hvad det hedder... noget andet, der faktisk også er, jeg kan se, det er, når vi har haft nogle hold ude at spille på folkeskoler, for eksempel. Altså få unge musikelever til at spille for deres samme aldersgruppe, fungerer også sindssygt godt som rekruttering, også for øjnene op for, nå, det kan man godt, og det har vi gjort nogle gange, og det er helt vildt, den respons, og de sidder bare og klapper, og de synes bare, de er bare sådan så opbakkende, ikke? Det er super fedt, altså fedt. Det tror jeg også er en god rekrutteringsstrategi. Ja. At vise sådan, det her kan du komme til at gøre. Ja, der er nogen ligesom mig, de kan spille, det vil jeg også. Ja. Det er igen det der med sådan ligeværdige rollemodeller, er måske faktisk styrkende. Ja. Ja. Men det handler også om, at de voksne tror, at børn kan frembringe noget god musik. Og det skal de voksne jo også tro på, for det kan lade sig gøre. Ja, det er også en god pointe. Yes, jeg synes, at nu har vi jo været rundt om vores fire temaer, som var dem, vi har... Det er den måde, vi har valgt at afgrænse det her tema på. Kønnede normer i musikundervisningen. Så vil jeg lige til en slut, inden at vi lidt åbner op for, at vi også snakker med jer, der er dukket op her fysisk, vil jeg lige slutte af med at spørge, for nu har vi valgt at vinkle det på den her måde, er der... for lige at blive bevidst om vores egne bias, måske. Er der andre vinkler, vi skal sætte på den her debat, for at belyse problemstillingen fremadrettet? Kan I tænke over? Godt få lov til. Ja.
tænke lidt over det. Det kan også være salen. Det kan også være salen. Det kan være salen. Jeg synes, at der er nogle måder, vi ikke lige helt har slået det an på. Ja, det var der. Der er en mikrofon der. Jeg tænker, når man får mikrofon, så må man meget gerne, fordi det jo kommer med på lyd og skal på podcast og alting, så må man gerne sige, hvad man hedder, og hvis man kommer fra et sted, må man også rigtig gerne sige det. Okay. Jamen, jeg hedder Ulla P., og jeg kommer også fra Foreningen Musikbevægelsen, og er ellers musiker og underviser også. Og er faktisk ved at stifte en musikskole, som vi gerne vil have. Vi vil gerne gøre alle de ting, I nu sidder og siger. Men noget af det, vi havde tænkt, det var også i forhold til forældrene, at det er jo også dem, og hvis de slet ikke selv er musikere, eller slet ikke selv, ligesom, så putter de deres, eller tilmelder deres pige til cello eller klaver, og deres dreng til rockgitar, ikke? Hvilket jeg selv har gjort. Og da jeg blev bevidst om det, så var det sådan, oh shit, just did it. Så jeg havde bare tænkt i forhold til, at nu skulle vi starte den her nye musikskole, at vi faktisk på vores hjemmeside måske vil lave sådan et, har du tænkt over til forældrene? At man faktisk måske kunne, altså der, når de sidder, altså dit barn eller din pige kan faktisk godt gå til guitar, eller din dreng kunne måske ville noget andet, ikke? Mm. Altså lave sådan en oplysende, fordi jeg tænker, at det jo, ja, langt hen ad vejen er forældrene også, der træffer de der valg, ikke? Mm. Kunne man forestille sig, at man lavede sådan en slags introforløb, hvor man kom rundt på nogle forskellige instrumenter, som når man tilmelder sig i en musikskole, så man ligesom ikke melder sig til et instrument fra start, men et introforløb på et par måneder, her kan du prøve noget af-agtigt. Bestemt. Altså, det er også en del af vores plan. Vi starter også med de her rotationsforløb, hvor man spiller alle instrumenter. Ja, og så kan man måske vælge sig ind på. Mm. Det var bare en tanke, som ikke er blevet nævnt. Ja. Det er også en vinkel eller i problemstillingen. Ja. Tak for det. Der var nogle andre hænder. Kommer den derned. Hej, jeg hedder Jens Seneberg. Jeg er MGK-leder, eller centerleder for hovedstaden, og har fået en bunden opgave i, at vi skal fordele kønnene lige, der søger op til MGK og til afgang. Så jeg dukkede op her i dag, jeg tænker, jeg har alle svarene med, når jeg går herfra, fordi jeg tænkte, det er lidt en svær opgave. Men jeg har selvfølgelig reflekteret en del over det. Jeg har også været musikskoleleder i mange år efterhånden, og kan godt kende nogle af alle de ting, som du sagde, Agnete, blandt andet på, hvordan vi skal arbejde med det her. Men altså, jeg synes også, det er hårde kræfter, man er op imod. Og så tænker jeg, der var et perspektiv, der var egentlig det, jeg ville sige, i den her forbindelse, der hedder alder. Nu fokuserer vi meget på det der med, hvordan vi rekrutterer elever. Og der tænker vi tit sådan 2., 3., 4. klasse, når vi tænker rekruttering på musikskoler i hvert fald. Fordi det er jo der meget svaret ligger selvfølgelig på, hvordan, fordi når de først er blevet så dygtige, de skal til på MGK, så ved jeg ikke. Altså, det er rigtig, rigtig svært at styre det. På det tidspunkt tænker jeg bare, at vi skal nok sætte ind noget før. Jeg kan fortælle en historie om gang. Jeg oplevede en daginstitution. Vi skulle ud og aflevere nogle rigtig fine trommer, som vi havde købt til daginstitutionen. Og der var så ikke nok til alle, inden vi fik delt dem ud, så sad der mange drenge og ville have de der store trommer. Og vi havde også en pose med raslæg, ikke? Og sådan lidt i forbindelse, vores lærer, hun fik delt trommerne ud til alle drengene, og så fik pigerne raslæg. Og der var ikke nogen, der stillede spørgsmålstegn med det, ikke? Men det er jo der, den starter sådan set, med at vi ikke fik, så der er sådan hårde kræfter, vi er op imod. Indimellem så lykkes vi meget godt med at få piger til at spille basun og forskellige instrumenter. Men der er også ligesom, der sker et eller andet, når teenageårene sætter ind. Altså, hvor der er et stort frafald for piger. Og jeg aner ikke, hvad det er, men det kan være, at der er noget forskning på det. Derfor jeg spørger, fordi der var det der element med alder. Så det var egentlig mit spørgsmål. Ved vi noget om det, eller hvad, har I nogle kommentarer til det? Altså, jeg har i hvert fald nogle tanker om det, men jeg ved ikke, om jeg har evidens for det, men jeg tror ikke, man kan adske. Jeg tror ikke, jeg starter lidt imod den der sker et eller andet med pigerne, når det bliver en vis alder. Jeg tror, at det, som der sker, det er, at de på et eller andet tidspunkt får nok af at være i nogle læringsrum, som ikke giver dem noget perspektiv til at være frit udøvende. Så
kvinder stopper med at spille musik, og nogen gør det tidligt, fordi der, de kan se, det her det er ikke noget for mig, det gider jeg ikke. Nogen gør det senere, og det, jeg tror, at man når simpelthen en eller anden grænse for det der små sexisme. Nu er det bare min teori. Det, du behøver ikke tage den videre. Men man får simpelthen nok på et eller andet tidspunkt og tænker, jeg søger et rum, som er mere for mig. Jeg kan godt se på det her. Nu har jeg fået så mange kommentarer efterhånden. Nu tror jeg sgu lige, at jeg smutter over et andet sted, fordi det er simpelthen for belastende, det her. Og det har ikke noget at gøre, synes jeg, nødvendigvis med alder. Men det har noget at gøre med, hvor udsat man har været. Eller, så jeg tror, at det er noget, vi skal kigge, som du siger, man skal helt ned på børnehaveniveau, ikke? Og arbejde med kønsstereotypier, fordi i mine børns børnehave, der er det jo også, altså der er kommet sådan nogle post ud, pigerne flettede blomster, mens drengene gik ud og lavede med rollesfærd. Altså de eksisterer bare stadigvæk, ikke? Hvor de der begrænsende udfoldelsesrammer bliver introduceret i forhold til køn, og det synes jeg, det er der, vi skal også kigge i hvert fald. Så. Men det er også det der med, at der ikke er noget fællesskab, ikke? Altså hvis man ikke føler, at man hører til, man hele tiden bliver andet gjort. Mm. Altså inden for jazz har vi jo virkelig mange kvindelige saxofonister, som har stor succes. Og nu, jeg snakkede med en af dem, som var sådan, men det er jo også meget federe at spille eksperimenterende musik, for der vil alle være den anden. Og det gav så god mening. Mm. Der vil alle gerne være udenfor, fordi alle vil gerne lave noget, der er helt unikt. Så på den måde, så er det måske en bølge, der er sket, fordi at man kan få lov til at være anderledes. Og det er lige meget, om man er kvinde eller mand. Altså, jeg har prøvet virkelig at lede efter noget forskning på det der. Altså, præcis det der, hvorfor det ser så mærkeligt ud, at der er mange flere piger på musikskolen, og så mange færre på MGK, for det er jo virkelig, virkelig mærkeligt, ikke? Vi har faktisk på den baggrund sat gang i en undersøgelse ind i Jazz Danmark sammen med Koda og Gramex og de andre genreorganisationer og Dansk Live, som skal prøve at afdække nogle af årsagerne, fordi vi har jo masser af undersøgelser, der viser, at der er den her skævvridning. Nu kunne vi godt tænke os at vide, hvorfor. Så vi har fået analyser og tal i samarbejde med Kvinfo til at udføre en større undersøgelse med både kvalitativ og kvantitativ data, som der kommer nogle resultater på i februar. Så jeg håber, at den kan fortælle lidt, men jeg forestiller mig også, at den måske kan fortælle, at der brug for en undersøgelse på musikskoleområdet. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at der ligesom blev undersøgt, hvorfor er det, de falder fra. Og man kan også se, nu så jeg lige fra i år, at det faktisk ikke lige så slemt, men de andre år har jeg jo trukket tal fra antal musikskoleelever fordelt på piger og drenge, og så talenteleverne, piger og drenge, fordi det er jo lige sådan steppet før MGK. Og allerede der er det sådan, at det bliver vendt om, at der er så 55% drenge og 45% piger, hvor på musikskolerne så 55-45, altså piger omvendt, ikke? Og så MGK, der går det helt ned. Men allerede på talentholdene, at det sådan falder, det er mærkeligt. Må jeg lige knytte en kort kommentar? Ja. Altså fordi det der læringsmiljø, jeg var inde og studere inde på P3, der var det, hvis man kigger på den forskellighed i socialitet, som henholdsvis en kvinde og en mand indgik i, så var der markant forskellige platforme, de fik tilbudt. Og jeg tror, vi kan ikke se det, men jeg tror simpelthen, piger og drenge, og det er endnu en gang en tese, som vi forhåbentlig får lov til at undersøge i det der forskningsprojekt, som nu kommer, at de har så forskellige præmisser. Og det er ikke kun præmisser, der er forbundet til det her sted. Det handler også om andre steder i samfundet, og andre steder at få formet sin identitet. Men der bliver altså givet nogle ret forskellige vilkår for kvinder og mænd, særligt, når det kommer op i noget mere magt og mere prestigefyldte områder. Og det er det jo. Det begynder at bevæge sig derhen, og det er MGK, ikke? Og ja. Men der er vel også meget med, hvordan markedsfører MGK sig. Altså, hvordan er det, musikskolerne fortæller om MGK? Meget af det forestiller jeg mig, er sådan noget med, at du sidder med til din soloundervisning med din musiklærer, så er det sådan, kunne det her ikke være noget for dig? Husker musiklærerne at sige det til alle? Er det, altså, hvordan er det bliver kommunikeret? Det er jeg meget nysgerrig på, at altså, hvis der er nogen, der lige kunne sådan undersøge, hvordan er det, det bliver markedsført. Der er flere heller, det er også, fordi det er super spændende at snakke om. Ja, hej. Jamen, mit navn er Signe Tobiasen, og jeg er her i funktion af COO for musikundervisning.dk, som er en af den største danske platform for privat musikundervisning. Og vi har så både børn
og voksne elever, så vi har måske en lidt bredere kamp, men hvis man skal prøve at fokusere en lille smule på børnene og de unge, jeg er selv tidligere professionel musiker, bassist i bandet Nelson Kane, og er i øvrigt også uddannet i music management her fra Rytmekons, så jeg tror, jeg har fuld plade lige nu. men altså, det, jeg oplever rigtig meget, det er, at når pigerne kommer op i sådan en 9. 10. klasse, start gymnasietid, så begynder der at ske noget med forventningerne, eller det forventningspres, pigerne oplever. Og der er den her, sådan, det her dilemma, de står i mellem fornuft og fornøjelse, og nytte og lyst. Og det her med, at hvis det at spille et instrument ikke gavner deres karriere eller deres fremtidsmuligheder, så er det noget af det, der bliver valgt fra. Fordi at man ret tidligt som pige bliver konditioneret til at vælge fornuftigt. Mm. Og der er jo ikke nødvendigvis noget fornuftigt i at spille et instrument, hvis ikke det er den karrierevej, man har tænkt sig at gå. Og der ligger noget indlejret i musikbranchen, det her med, at hvis du bruger rigtig meget tid på at spille musik, så kan det næsten gå hen og blive opfattet som en lille smule patetisk, når du når en vis alder, og du ikke har klaret den. Mm. Altså, og kan leve af det, hvor for eksempel sådan noget som fodbold, eller håndbold, eller yoga, eller whatever, altså der er ikke nogen forventning om, at du skal klare den inden for fodbold eller håndbold. Det er helt legitimt at blive ved med at spille det hele livet på et amatørniveau. Der er ikke helt den samme accept inden for musik. Mm. Og det tror jeg helt klart er en del af, hvorfor flere kvinder falder fra i lige præcis den alder der, hvor de står og bliver ligesom preppet af hele uddannelsessystemet og presset af hele uddannelsessystemet til at vælge den vej i livet, de ønsker. Mm. Og det synes jeg er en del af den her samtale, som nogle gange måske bliver udladt. Og jeg synes, at det er også vigtigt, at vi italesætter musik som lyst og fornøjelse, og ikke nødvendigvis en karrierevej kun. Det synes jeg er rigtig god pointe. Det er en vigtig pointe. Ja. Også at kunsten er en aktivitet, vi er sammen omkring. Det er ikke nødvendigvis noget, man skal nå et sted hen med. Og det tror jeg, altså ned på musikskoleniveau, det kunne være rigtig fint at dyrke den kultur omkring kunsten. Ja, det gør det jo allerede, men jeg tænker da, det er en super vigtig pointe. At det bliver mere som en sports- og fritidsaktivitet, ikke? Mm. Ja. Tak. Skal vi lade, Jan, hvad siger du? Spørgsmål fra skærmen. Der er også nogen, der kigger med på skærmen, så der er nogen, der har chattet ind. Okay, jeg læser det højt her. Jeg taler på vegne af Emilie Reimers Magrane. Jeg har et par spørgsmål, hvis det er tid i spørgerunden. Hvilken rolle tænker I, at musikundervisningen på folkeskolerne spiller i forhold til at fastholde de kønnede normer? Det kunne også godt være et spørgsmål ud til dem, der sidder her. Der var også allerede, der er ikke noget svar der. Lad os bare få dig tale igen. Det er så Signe Tobiasen igen her. Der tror jeg godt, jeg vil træde ind som i kapacitet af mit tidligere virke som professionel musiker, at meget af det her, det jo også handler om tid. Og hvis man skal gøre op med noget, stereotyper eller normer, som tjener det formål, at ting glider nemmere jo i virkeligheden, så kræver det tid. Og den tid er der ikke i folkeskolens musikundervisning, som det er i dag. Det er simpelthen skrabt ned til et pinligt niveau. Og man kan sige, jeg tror, der er rigtig mange kønsstereotyper, der trives endnu bedre i dag i musikundervisningen i folkeskolen, fordi der er så meget mindre tid, og musikunderviserne har så få ressourcer. Og det er jo svært at lave sådan en rotationsordning, som du også var inde på. Når man står med 28 elever og 6 instrumenter, og så i øvrigt en rodekasse med percussion. Det er også en svær opgave. Der mangler også nogle ressourcer til de stakkels undervisere, som underviser i den kommunale folkeskole i musik, hvis man skal gøre op med det her. Tak. Der er et spørgsmål der også har ventet lidt tid. Malene Bichel, jeg er underviser her på RMC i musikpædagogik. Og det var egentlig mere til det, I lagde op til, som siger, er der nogle perspektiver, som vi måske også skal have med. Og der tænker, og det, jeg synes, jeg har sådan et
et ekstra, for I har været lidt i nærheden af det, men som man godt kunne gå dybere ind i, og jeg vil egentlig gerne tage fat der, hvor du siger, det med tiltrækningen på avantgarde-musik, fordi jeg synes, der er virkelig en pointe i, hvis vi går ind og prøver at kigge på, jamen, hvad er stereotyper i det hele taget for noget? Fordi at jeg tror ikke, man kan se adskilt på kønsstereotyper fra alle mulige andre stereotyper. Og jeg vil egentlig mene, at man melder sig, hvis man melder sig ind i en allerede etableret musikgenre, så melder man sig jo ind i en musikalsk stereotypisering, som selvfølgelig sammen med alt muligt andet også har en kønslig stereotypisering. Så jeg tænker, at det er oplagt, at hvis man vil væk fra stereotypiseringer af sit køn, så skal man væk fra genre, som findes i forvejen. Altså, og der tænker jeg faktisk, at pædagogisk, tror jeg, der er rigtig meget at hente i, hvis man går lidt mere ind, kan vi øve os i at tale om tilværelsen, som du jo taler om i din forskning, du siger, jamen det opstår, altså det kønnet, det opstår. Men så, hvis vi nu tager fat i, hvordan er det nu, at identiteter, de opstår, hvis vi taler mere om dem som flydende. Og jeg tænker faktisk, hvis vi vil væk fra stereotypiseringer, så tror jeg bestemt også, at vi skal væk fra at tale om rollemodeller. Fordi rollemodeller er en model på en fastlagt rolle. Så hvis vi faktisk skal væk fra, hvis vi skal væk fra det med, at vi hele tiden arbejder med at stereotypisere noget, så er rollemodeller en af måderne, vi gør det på. Og det er ikke fordi jeg har, hvad er så det andet ord, vi skal til at bruge? Men jeg tænker, at hvis man for eksempel ser små børn, som spiser, så er det meget almindeligt, de vil sige, jeg kan ikke lide det her. Og det er de voksne omkring dem, der begynder at gøre det til en statisk sandhed, at det her, det kan de aldrig lide, eller du er sådan en, som ikke kan lide den her slags. Fordi som de fleste, altså toårige, det de mener, det er bare lige nu i den her situation, og med den her temperatur, og på, altså lige præcis det her tidspunkt, har jeg ikke lyst til det her. De mener sådan set ikke, at altså, det kan være i morgen, eller det kan være... Og jeg tænker, det er faktisk de voksne, der har lyst til at stereotypisere dem, så de ligesom ved, hvad det er for et barn, de har med at gøre. Du er typen som. Og det er lige præcis der, hvor jeg tænker, hvis man tager voksen ansvaret på sig, som det at faktisk holde op med at stereotypisere alt muligt, hvad der kommer fra børn, så tænker jeg, så det der køn, det er bare en af de der små ting. Så altså, hvis vi begynder at se kultur som dynamiske i stedet for statiske, se roller som dynamiske i stedet for statiske, så vi ikke hele tiden låser hinanden fast i den måde, vi lige er begyndt at være på. Altså, for mig er der sådan en vinkel her, som måske kan løse. Det er god mening også. Og det er igen det der med at arbejde på ledelsesplan, med at lave en kultur, hvor stereotypificering ikke er et redskab, og noget, man kæmper imod. Men jeg tror, det er noget, der siver meget ned, fordi det er meget nemt at hive fat i en stereotyp. Når man, det er meget, som lærer eller som myndighedsperson, er det meget nemt at arbejde med, fordi alle kender det. Men så kan man også sige, når man sådan nu snakker vi om, at de unge teenager, der falder fra, og det er jo også på det tidspunkt, hvor, altså, tænker jeg, man kan pege på, at det er jo der, man begynder sin identitetsskabelse. Man går ud af den her barndomslegeverden og lidt mere skal begynde at se sig selv udefra og se, hvordan andre ser en og finde ud af, hvor passer jeg? Eller sådan, hvad kan jeg identificere mig med? Hvor passer jeg ind? Altså sådan, men det er jo så også der, man lige pludselig ser frafaldet. Altså sådan, så jeg kan 100 følge det her med, at en rollemodel eller sådan heller ikke må være begrænsende, men det er jo igen, så tænker jeg, at der er jo så stadigvæk brug for, at der er nogen, der viser, at man kan være på mange måder, måske, ikke? Inden for musik. Mm. Hvad vil du sige, Agnete? Jo, men jeg kan rigtig godt lide den tilgang, du præsenterer. Jeg synes også, at det var dejligt før at tale om rollemodeller, som nogen, der gerne vil tro på, det nok skal gå. Altså, at rollemodellen er den, der tager en rolle som mentor eller sponsor, eller hvad man skal sige, ikke? Som en, der yder support. Men også en, der viser sådan her. Det kan være en anden pige, der spiller et instrument, men
Altså, jeg forstår godt den der tilgang. Ja, jeg tror ikke, jeg har så meget med til det. Samtidig synes jeg også, der er et eller andet med spejling. Altså, det der med at få spejlet sit køn, det kan godt være, det er bare, fordi jeg er en gammel tid, hvor det, der er blevet lagt meget mærke eller vægt på det, at man var et køn. Mm. Men jeg synes, der er et eller andet sådan lidt et sted, et behov for at se sig selv og sin egen kropslige udformning repræsenteret i det offentlige rum, som en myndighedsperson, eller som en lærer, eller som en... Altså, så det, jeg synes, det er blandet, og jeg synes, og det er også virkelig vigtigt for mig at sige, at der er ikke én løsning på det her. Det er på alle mulige planer, det her, det foregår. Altså, så, ja, men jeg synes, der er noget med spejling. Som, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvordan det kan være, at I andre tænker noget om det. Som, men der er måske som, det her med ens forestillingsevne. Det er sådan, hvis jeg kan se det, så kan jeg også blive det. Hvis jeg ikke kan se det nogen steder, så kan det være, at jeg bliver i tvivl, om jeg kan blive det. Altså, hvis jeg ser en, der drikker en kop som barn, så skal jeg nok også selv lære at drikke kop. Mm. Altså, så det er jo sådan, ja. Jeg har lidt lyst til bare sådan sidst, som jeg tænker meget over. Og som måske lidt i forhold til din oplevelse af, at der var nogle trommer, og så fik alle drengene trommerne, og så fik alle pigerne lige pludselig rejselængene, fordi at drengene bare sagde, jeg skal have trommerne. Altså sådan, de kom først. Jeg oplever, altså sådan med unge, der oplever jeg tit... Og det er jo nogle stereotyper, de så også selv lever op til. Men jeg oplever, at drenge, de kommer først. Og så tager de. Og så tager de bare det, de gerne vil have. Og så, så kan du fylde de her andre roller ud. Altså sådan, den dynamik tænker jeg meget over. Eller sådan i undervisningen. Sådan, hvordan? Altså fordi jeg har... Det, men, altså sådan, skal man stille sig i vejen og sige, nej, det må du ikke. Du må ikke gøre det, du har lyst til. Eller hvordan håndterer man den? Jeg kan se, at Ulla har en kommentar til det. Jamen, det er faktisk måske lidt en kommentar til både, hvad du sagde, Malene. Ulla Pihl og professionel musiker, og også som center til optagelsesprøverne hos jer på MGK. Og jeg tror, jeg har bare tænkt over, at jeg har både gået musikskole og MGK og på konservatoriet og taget sådan den helt lange vej. Og noget af det, jeg ser jo, det er, at de kvinder, ikke, der har ikke været nogen kønsminoriteter, men de kvinder, jeg har været gået på MGK med eller på konservatoriet, vi har jo alle sammen på en eller anden måde skabt vores egen rum. Altså vi er alle sammen blevet soloartister, der skriver vores egen musik. Og det ved jeg inden fra musikbevægelsen af, hvor vi jo diskuterer rigtig meget kvinder og kønsminoriteter iblandt, at rigtig mange af os, kan vi være lidt ensomme, fordi vi alle sammen... kun har vores egen lille ting. Og så leger vi med drengene og hiver dem ind. Men der er noget i det her skabende, altså også i det her, altså som er mere løst, skulle jeg til at sige. Ikke? Altså også når man improviserer på den her måde. Og jeg tror rigtig meget, at hvis man også til optagelsesprøverne kunne åbne op for det der skabende, altså at gå lidt væk fra den her, nu er du trommeslager. På den her måde, du skal også kunne spille det er så et par titler, og nu du giver sig ris på den her måde, så tror jeg, at man åbner et helt andet rum for kvinder. Mm. Og kønsminoriteter. Mm. Ja. Det tror jeg virkelig, at du har så meget ret i. Og det er jo også hele den der diskussion omkring repertoire, og hvad man vil høre, og hvad man... Altså det der med, hvad lyden af kvalitet, er jo også super stereotyp, ikke? Altså det er sådan der, skal det lyde at spille guitar? Det har det altid gjort. Så det skal det bare blive ved med. Altså, hvor det sådan, det kunne da også være, at der kom nogen og spillede på en anden måde. Kunne de så komme ind? Altså, i tråd med det, du siger, det er jeg meget enig i. Og det er også det, jeg synes, improvisation kan i den der frie form. Ja. At man kan få lov til at prøve noget nyt, uden det er forkert. Så måske kunne man også i musikskole-regi ligesom begynde at udbyde skæbne instrumentalfag, skulle jeg til at sige. Ikke? Altså, at nu går vi til... Det behøver ikke engang hedde sangskrivning, men bare, vi skaber musik i fællesskab. Mm. Men har I egentlig blændet optagelser til MGK? Altså har I et gardin foran? Jeg tror, jeg er det i måneden. Okay. Det har jo vist sig... Nu Signe igen. Jeg synes egentlig, det er en meget interessant pointe, det her med den titel, man har givet ting. Der følger nogle associationer og nogle konnotationer med. Så det kan godt være også, at det her med at have et fag, der hedder musikproduktion eller guitarundervisning, at det måske, det har for mange, altså, der er for meget historie i de navne. Altså, så det her med at skabe nye fag,
der på en eller anden måde ryster brusen en lille smule, er måske med til at give en ny generation af musikere muligheden for at sætte, altså skabe deres egen forståelse af, hvad det er at gå til musik. Og det var jo lidt det, du var inde på også, Annelise. Ja. Når man ikke skulle vinkle nogle af tilbudene anderledes. Ja. Ja. Nå, hvorfor går man ikke til strenge instrumenter? Eller hvorfor går man ikke til... Altså, hvorfor skal det også opdeles i klassisk og rytmisk? Hvilket vi i øvrigt er det eneste land i verden, der gør. Som også er utroligt kunstigt. Altså, apropos stereotyper, ikke? Ja. Så altså, der er jo også noget, vi skal ud af en vanetænkning i det hele taget. For at gøre det attraktivt for folk, som ikke nødvendigvis ser sig selv passe ind i alle kasser. Gør det attraktivt for dem også. At være en del af. Ja, det er en god point. Ja, virkelig rigtigt. Tak. Ja. Og så synes jeg, det der lige apropos optagelsesprøver bag forhæng, det kan jeg ikke forstå, hvorfor man ikke bruger mere i den rytmiske verden, fordi det har vist sig at have en ekstrem påvirkning på det klassiske musikliv, i forhold til kønsfordeling i hvert fald. Så det synes jeg da godt, man kunne eksperimentere lidt med. Altså... Er der noget på chatten, Jan? Ja, der er nemlig et spørgsmål mere herover, også fra Emilie Reimers Magrane. Når man taler for det separatistiske undervisningsrum, hvad tænker I så om de drenge, der også føler sig udfordret på samme niveau som pigerne i forhold til mod og forventninger? Taber man ikke de drenge, der ikke føler sig tilpas i den normative musikundervisning, og som ikke er velkommen i de separatistiske musiktilbud? Jo, altså. Det gør man. Svær. Altså, er drenge, der ikke identificerer sig som nej, men som klassiske, måske også har en usikkerhed. Ja. Ja, jeg skal bare lige forstå spørgsmålet. Ja. Ja. Omkring deres talent, eller hvor meget de tør tage plads. Ja. Sådan forstår jeg det i hvert fald. Ja. Ja, jo, altså, det er skide udfordrende at skabe læringsrum, hvor alle er inkluderet og alt. Men jeg synes... Ja, nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Signe har noget at sige. Ja. Så går mikrofonen over til Signe. Ja, du kan være med i debatten. Altså, hvis jeg lige må samle lidt op på den her med optagelsesprøverne, så synes jeg, der er en ret vigtig kritik af optagelsesprøverne også at rejse. Og det er, at der er en tradition for inden for klassisk musik, at man skal repetere noget, nogle andre har lavet til perfektion. Hvor, altså, hvis vi lige skal holde fast i den her rytmiske, klassiske opdeling, at i hvert fald her på Rytmekonf, hvor vi sidder i dag, hvor der har været et meget stort arbejde på at arbejde sig hen imod, at det, der skal have værdi, er den kunstneriske identitet. Og det, der jo lidt sker i de her optagelsesprøver, som der øvrigt også er her på stedet, som ikke er blindet, det er jo, at der jo unægteligt sniger sig det her begreb kvalitet ind. Og hvad i alverden er kvalitet? Det er måske lidt nemmere at definere, når man har sådan nogle helt klassiske standarder, eller nogle normer, man går ud fra i klassisk musik, som bygger på repetition. Hvor inden for rytmisk musik, jazz, improvisation, komposition og de her ting, hvor man siger, jamen, der kan det måske handle om at have et særligt unikt udtryk eller noget lignende, og så bliver kvalitetsbegrebet udfordret. Og det er også noget af det, jeg tit oplever i den her debat omkring ligestilling, det er, at kvalitetsargumentet bliver smidt på bordet. Og det er jo en ekstremt subjektiv størrelse, og hele det her med, at man skal gå til prøve, for at nogen kan sige, ja, du er en dygtig nok musiker til at være her med i den her hule. Og det er jo et, du skal jo igennem den her hule for at kunne være en del af den anden hule, som er der, hvor man kan få et job som musiker og leve af det. Altså, der er jo også noget i hele den struktur, som er ekstremt ekskluderende, og som jeg ser som noget, som i virkeligheden er med til at holde kvaliteten nede. Fordi at man ikke får, altså, det er ikke et system, der fordrer kreativitet og nytænkning. Så jeg ved ikke nødvendigvis, hvis man nu gerne vil gøre op med normerne, om det så lige præcis er optagelsesprøver og tests, der skal til, uanset om de er blindede eller ej. Nej. Du har ret. Jeg synes, altså, kvalitet er ekstremt problematisk, synes jeg, i forbindelse. Man kan aldrig hive kvaliteten væk fra hverken det, altså den person, der snakker om det, vel? Så jeg synes, ja, det er dybt
problematisk. Også at det fra, altså jeg, det er min erfaring, når man snakker de her debatter, der bliver ligestillingsindspark altid lukket med kvalitet, ikke? Fordi vi skal i hvert fald gå efter den rigtige kvalitet, og det er ligesom bare sådan en mundkur, som det er sat på folk, ikke? Så jeg synes, ja, hvis vi kan finde en måde at komme udenom det på, vil det være skønt. Men det er vel også der igen, at det er vigtigt, at dem, der ved, at de sidder og har en stemme i forhold til, hvad der er kvalitet i musikbranchen, tjekker deres egne bias. Altså, at det netop bliver endnu vigtigere, når man sidder i en magtposition, at man tænker, jamen det kunne da godt være, at jeg har en bias på køn eller etnicitet eller whatever instrument. Okay, det kan man så ikke. Men at jeg så lige skulle prøve at hænge et gardin op, så kunne det jo være, der skete nogle nye ting. Det sker der jo ikke noget ved at prøve. Eller at jeg skulle gå fra mit job efter 10 år og lade nogle andre overtage posten. Ja, det kunne være en anden ting, at man siger, jeg må sørge for, at der også er nogle andre stemmer, der kommer til, at man tager ansvar for det fælles musikliv på den måde. Det er måske netop, altså det der rotationsprincip, det skal måske i virkeligheden tænkes ind i flere poster. Altså nu ved jeg for eksempel, at pro-rektorrollen her på stedet, det er en 4-årig stilling. Altså måske er der noget med de der gatekeeper-stillinger, specielt på konservatorierne, MGK og de andre lidt højere musikuddannelsesinstitutioner. Måske skulle de udbydes på en eller anden form for rotationsprincip eller en max-sædeperiode. Ja. Jeg synes også, man måske kan gå væk fra det der kvalitets... Men jeg tænker, hvad kan man sætte i stedet for? Fordi kultur er for mig at se meget et procesredskab til at være sammen omkring noget. Så måske skulle man begynde at snakke om mening. Ikke? I hvor høj grad giver det her mening for flest mennesker? Hvad skaber det af værdi? Altså ikke fordi man skal ind i sådan et økonomisk værdiparameter, men frem, altså kvalitet bliver vi nok nødt til at... Jeg har lyst til faktisk bare lige at tilføje sådan en vinkel på hele det med at snakke om kvalitet og høje standarder. Og, altså fordi at jeg tænker meget over, altså, fordi man tit møder den her med, nej, men det skal jo være god kvalitet, og derfor kan vi ikke hyre de her, de for nye, de for, altså sådan, der, det kan der være alt muligt omkring. Og der altså sådan, jeg bliver tit så irriteret over, hvorfor at der er nogen, der skal bestemme, altså i alle mulige sammenhænge, hvorfor nogen, der må være med, og nogen, der ikke må være med, hvor nogen skal få nogle chancer, og nogen, der ikke skal. Fordi jeg har det også sådan, men altså, en ting er det der med, når man får en chance, der mange, når de får en chance, så yder de også den indsats for at fuldføre et stykke job. Samtidig, så synes jeg, at det her med at begå fejl, kan jeg nogle gange få det lidt som om, at det rammer måske nogle piger hårdere og kønsminoriteter, det der med at begå fejl eller sådan, og begå fejl offentligt eller sådan, eller for et publikum eller sådan et eller andet, og hvor at altså sådan, hvor jeg tænker, der er så meget et læring i at begå fejl, også læring i at begå fejl og stadig put on a show, eller sådan, du ved, der er så mange ting, man kan, i stedet for den her selvbevidsthed, eller sådan, der kan arbejdes med. Ja, så det var bare lige i forhold til kvalitet, at jeg også, det var også det med bias, men at der er, de der fejl, de bliver måske også dømt lidt hårdere på nogen køn, kan godt lidt være min fordom, tror jeg. Man kan jo godt vurdere et stykke kunst, måske, nu prøver jeg lige at tænke nogle alternativer til kvalitet, ud fra, hvad giver det af værdi, og for hvem, synes jeg, det er et rigtig vigtigt spørgsmål. For hvem vil det her give værdi? Det vil jeg da godt kunne vurdere noget, som ikke var min egen musik på, måske. Ikke? Hvad giver det værdi, og for hvem? Og det kan man måske begynde at tænke over, frem for at sige, det her det er kvalitet, ud fra mit eget parameter for, hvad kvalitet er. Ikke? Mm. Ja. Ulla? Ulla Pæl igen. Det var bare i forhold til det spørgsmål, som der blev stillet fra Emilie, i forhold til, hvad man, altså, hvis de her cis-drenge ikke kunne være med i de her separatistiske rum, skabt til piger. Altså, der kan man jo ligesom som musikskoleleder, tænker jeg, altså, ligesom bruge de samme værktøjer, ligesom tænke, hvordan skal vi skabe et rum så for de drenge, som ikke ser sig selv hverken eller, hvad det hedder, og måske lave et tilbud, som taler til at være modig, eller taler til at prøve noget nyt, eller altså virkelig bruge, hvad er det så for nogle forestillinger, vi har om drenge, som vi så kan bryde, og så skabe et rum til dem, eller måske et fælles rum til med os der, ikke? Bare. Det var bare, fordi der ikke rigtig blev svaret på. Ja, jamen, det er godt fedt. Ja.
Men man kunne også prøve som musikskole at skabe et rum, hvor det var muligt at være, som man havde lyst til. Altså det er vel ligesom vores, sådan, forhåbentlig vores mål, at få skabt et musikalsk rum, hvor at man kan være dreng på de måder, man har lyst til, pige på de måder, alt det, der ligger rundt om. Og det er jo det, ligestilling er, ikke? Og man kan komme fra forskellige steder i, på den økonomiske, socioøkonomiske stige, ikke? Mm. Altså, men det er jo, tror jeg, det er et stort projekt. Jeg synes, jeg bare lyst til at have sådan et komplekst størrelse, ja. Også, ikke? Fordi man også styrer, altså en lyst af, det er svært at skille lyst fra forventning, ja. fra drømmen. Drømmen og ja. Andres, idéer om andres forventninger og... Så jeg tror, at man skal arbejde på mange planer, men hvis man med politisk set ændrer noget, så bliver man nok også nødt til at gå ned og lave nogle indgreb, eller sådan en eller anden form for styring af nogle rum. Mm. Ja. Mm. Og igen er det jo også vigtigt at understrege, at det separatistiske projekt ikke er løsningen på alt, men det er et bidrag. Og et værktøj. Og et værktøj til noget. Mm. Jeg synes i hvert fald, det er et værktøj til empowerment. Det er jeg. Eller sådan... Lidt, altså sådan, den der med at lige få, sådan, få en styrket selvtillid i, at sådan, hey, det går da ikke helt dårligt, det her. Mm. Eller sådan, måske tror jeg godt at gøre det så igen i en anden sammenhæng, men der er jo, der kan være den der tærskel fra ture kaste ud i noget for første gang, og se om man kan, ja. Så man måske lidt skal have trygt rum for at gøre i. Ikke? Jo, man kan jo sige, med alle projekter kan man jo spørge, hvorfor er de ikke inkluderet, eller hvorfor er det ikke for dem, eller hvorfor var det ikke for dem? Og vi kan jo starte et sted, undskyld. Ja. Yeah. Undskyld alle lytter. Men det er også godt med empowerment. Jeg synes bare nogle gange, det kan være lidt problematisk at være i det der separatistiske rum, når man så møder omverdenen, for så bliver man betragtet som et pigeprojekt. Eller, du ved, altså, jeg har været flere pigebands, hvor, det sådan, hvor man sådan, man kommer ud, og man har empowerment inde i det her rum, men når man så møder verden, så bliver man bare puttet i endnu en kasse, som om man bare var, altså ligesom, så man kom ud som alt ene guitarist. Nu er det bare bandet, der bliver puttet i den her kasse, ikke? Mm. Og så bliver man stadig fastholdt i et eller andet hjørne i det her miljø. Så jeg synes, det kan være lidt problematisk, ikke? Ja. Ligesom femikrimier. Altså vi ser jo alle mulige sådan inddelinger af kunstner. Det går man ind på, om det er fordi, at man så er et pigeband, der man så fortsætter med at have den identitet med sig. Det kunne også bare være, at man har fundet ud af, at man godt kunne spille trommer. Jamen præcis. Jeg er på all for it. Jeg har selv været der. Men jeg synes, det er lidt komplekst. Altså. Ja, der kan være noget. Ja. Nogle andre roller, det kan fodre. Ja. Ja. Er der flere kommentarer og spørgsmål? Der er måske... Siger du, der er ikke mere? Der er faktisk et mere, men jeg ved ikke, hvordan vi er på tid. Nej, jeg ved ikke rigtigt, hvordan vi er på tid. Okay, vi kan tage et sidste spørgsmål måske herfra. Det er Ida Kantped, musikdidaktik, der spørger, hvordan tænker I, at de værdier og hierarkier, der ligger i musikalske genre, påvirker kønsbalancen? Jeg tænker faktisk, må jeg godt sige noget? Ja, fordi vi har, nu kan jeg bare snakke ud for, vi har på højskolen, så har vi en linje, der hedder Urban. Og der er rigtig mange, der gerne vil lave rap og hiphop. Og det er jo, det er jo super fedt, men jeg har bare tænkt sådan over, der bliver der reproduceret et meget, et identitetsmiljø, som er domineret af drenge. Og som handler om boyhood, og de har det rigtig fedt, og laver rigtig god musik, men de reproducerer en genre, som har en masse stereotyper, som er meget kønnet. Og det tænker jeg bare sådan, har en eller anden, hvad gør man med det? Eller sådan, ja. Lidt ligesom Sulka, der har trukket sig ud af hiphop-branchen, ikke? Ja. Altså... Der er nogle genre, som er ret hardcore i forhold til stereotyper. Ja. Som hård rock. Metal er også en meget... men det er bare lige sådan i forhold til, så er der noget avantgarde, hvor man lige pludselig ser, okay, men der er nogle andre måder, man kan udtrykke sig på. Der er, altså, jeg tænker bare, der er nogle genre, som bare er enormt formet af mange års... musikmiljø og musikvideoer og altså sådan, og fortællinger, og som bare sætter det rimelig meget fast, så dem, der skal kommer ind i det her miljø og gerne vil være en anden form for hiphopper, skal kæmpe ret meget for en anden identitet som det, ikke? Ja. Jo,
der vi er også belastet. Vi kan jo ikke, vi er jo belastet af vores historie. Det er jo, ja. Altså kvinden er blevet objektgjort i alt kunst og kulturen. Ej, nu begynder det til meget, men igennem altså tilbage til meget tidlige tiders kunst. Ja. Altså så jeg synes at det kan vi jo helt, det bliver også nødt til at tage med i betragtning, at den der objektgørelse af kvinden i kunsten, den har også en betydning for den måde vi skaber vores hverdag og samfund på. Det tænker jeg bare. Ja, så er der jo nogle gange de spændende ting, der sker, at der kommer nogen. Nu snakker vi lige om den der Spice Girls dokumentar, for det jeg ved ikke, om I har set. Hvor at der sker nogle vilde nye ting, som bare kører girl power og kapitalisme full on ind i boyband-verdenen. Ikke? Eller sådan en som Tessa. Altså, at der kan ske de der brud, som holder nogle gange og ændrer, heldigvis ændrer lidt på de gældende normer. Men ja. Men nye genre, nye undervisningstilbud. Altså jeg tror da virkelig, man kan gå ind og redefinere nogle ting, og så måske skabe nogle brud. Det kunne da være fedt. Og så jeg tror netop, musikken kan jo, er jo et fantastisk redskab til at skabe nogle forandringsprocesser også. Så hvis man kan prøve at vente til noget positivt og sige, vi vil gerne derhen som samfund, nu gør vi fandme noget på det her område. Og det så får vi fedt. Empowered alle mennesker på tværs af forskelligheder. Ja. I det her. Så er det bare op med gardinerne ude på MGK? Jamen, jeg opfatter lidt, og det er ikke, men man må kigge til skæld til nogle af de redskaber, der allerede er blevet afprøvet, tænker jeg, i forhold til det der. Og det er ofte, at det er sådan lidt vanetænkning, dovenskab, der præger de miljøer. Og det kender jeg selv fra min egen arbejdsmiljø. Man bliver noget af det, man kender, ikke? For det er nemmere. Men hvis vi vil en forandring, så bliver vi bare nødt til at få fingeren ud. Ja. Altid. Det er også en god måde at slutte af på. Få fingeren ud, hvis der skal ske forandring. Så måske skal vi holde det ved det. Og sige tusind tak, og tusind tak til jer, fordi I kom med så mange gode indslag også. Det har været meget berigende. Jeg har fuld af noter her, og det hele kommer jo bliver redigeret, klippet lidt ned og kommer ud som podcast også. Og videoen kan nok også streames igen, hvis man gerne vil se den. Så det forhåbentlig kan få lov til at have en lang levetid og meget længere ud over det her lille forum, som vi sidder i nu. Dejligt. Tak for jeres tid, Katrine. Tak. Tak for invitationen. Tak fordi I var med. Det var så spændende.